vi har droppet de andre reklamer, for det gider vi ikke. Det var noget værre noget. Ikke, Lars? Det gav ikke noget, nej. Folk var bare sure. Ja, det, åbenbart. Men til gengæld, så er der et helt nyt format, et nyt reklameformat. Man kan nemlig, hvis nu der for eksempel er nogen, der har en fødselsdag, eller en et eller andet, så kan man købe en greeting i starten af Ytringspligt podcast. Så for eksempel, hvis nu at du har en kammerat, der hedder Ronny Frederik, for eksempel. Ja. Ja. Hvem har ikke det? Det ved jeg ikke. Det er et par stykker, der har. Og hvis nu at Ronny Frederik har fået et nyt barn, der måske hed Maximus Benny, så kunne man lave et shout-out til. Så det er en rigtig historie, det her, ikke? Ja, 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 jo. Det, jamen, den er god nok. Så for eksempel, hvis nu at du sidder derude, og du kender en eller anden, der har en fødselsdag eller andet, så kan man lave et shout-out i Ytringspligt. Det koster, hvad kostede det? 500 kroner? Var det ikke det, vi blev enige om? Det kan jeg ikke huske. lad os starte med det. Det koster 500 kroner. Det koster 500 kroner. Og man skriver en e-mail til ytringspligtpodcast@gmail.com, så finder vi ud af detaljerne, og vi laver maks 2 per afsnit til at starte med. Eller det gør vi. Vi laver sådan et dedikeret shout-out afsnit. Ja. Der kommer 2 per afsnit. Så det kunne faktisk sådan være, at Ronny Frederik har fået et nyt et barn der, Benny Maximus. Yes. Maximus Benny. Og så kan man lige sige, nå, men tillykke med barnet, Ronny Frederik. Jeg håber, at... Det er godt. Og hvad synes du om det navn, Lars? Jeg synes, det er et fantastisk navn. Jeg kunne ikke have sammensat et dobbeltnavn bedre end Ronny Frederik. Der er noget nyt dansk Ronny, ja. Altså sådan, måske nyt for 30 år siden. Og måske. Så er der Frederik, der er sådan et meget klassisk navn. Klassisk, så det er et kontrastfyldt navn. Jeg kan godt lide det. Ja, og nu er spørgsmålet så det vigtigste. Jeg kan forstå, at Ronny Frederiks barn bare endte med at hedde Maximus, men at han gerne ville have, at barnet skulle hedde enten Benny Maximus eller Maximus Benny. Hvad tænker du? Hvad kunne have været det bedste? Maximus Benny, tror jeg, lyder sjovest. Maximus Benny, det tænker jeg også. Benny Maximus. Ja. Jeg ved ikke, hans skolekammerater vil nok blive glade for det i hvert fald, vil jeg tro. De vil rose ham dagen lang for at have det navn. Det er jeg sikker på. Så hvis du kunne tænke dig et lignende shout-out, hvis nu du har en kammerat, der ser Ytringspligt eller et eller andet, så ønsker det her i fødselsgave. Det kan også være, hvis der er nogen, der har fået barn, hvis der er nogen, der har brækket arm, og de lige skal have et lille... Lille pep-talk. Lille pep-talk, så kan man få det her. Så ytringspligtpodcast@gmail.com, og lad os komme i gang med dagens afsnit. Ja. Velkommen til Ytringspligt. Jeg hedder Alexander Valør, sammen med mig som altid Lars Krav Andersen. Og i dag der har vi 2 gæster med, fordi at Ytringspligt er ikke bare et politisk podcast, det er politik og samfund, og man kan jo ikke have samfund uden også at have lidt penge. Og det her, det er 2 herrer, der er meget skarpe inden for det her med økonomi, og især den her FIRE-bevægelse, der kører altså økonomisk uafhængighed. Og vi har Kasper Schneidereit fra bloggen Blue Lobster, og Kasper Schneidereit Ejendom og alle mulige andre spændende ting. Hej Kasper. Goddag, og tak fordi jeg må komme. Ja, det var tro. Og så har vi Sune Bjørn Andersen fra finans.dk og fra en masse forskellige, og man kan sige, begge drenge har YouTube-kanaler også, som selvfølgelig er links til nede i beskrivelsen. Sune fra Finans. Hej Sune. Hej. Vi er på. og det er næsten live. Og det, der er sjovt, som Lars og jeg snakket lidt om, det er, at vi har alle sammen været vores investeringsting. Altså, jeg har jo selvfølgelig, som alle jo efterhånden ved, Pokémon-kort. Og Lars, som mange folk ved, men måske ikke har snakket så meget om, har bitcoins. Sune har aktier. Kasper har ejendom. Så det vil sige, at vi har 4 forskellige investeringsting. Strategier. Ja. Ja. Så jeg tænkte, det kunne være, at vi skulle starte med en introduktion. Jeg ved ikke, om Kasper, du har lyst til at starte ud med lidt om, hvem du er, og hvad der har fået dig ind i ejendomsinvesteringer. Jo, hvor lang introduktion kører vi med i dag? Vi har unlimited time. Okay, så skal jeg prøve at gøre det inden for den tidsramme. Men altså, det hele startede med, at jeg for mange, mange år siden ville lave en computerforretning i Stubekøbing på Falster. Det var i 2008, og det var lige der, hvor sådan IT og gamle mennesker, og de skulle sådan til at omstille sig, og så ville jeg lave, i stedet for Elgiganten, der var meget discount og prisfokuseret, så ville jeg prøve at lave et andet, hvor jeg ligesom havde et ekstra servicelag med til jer. Så det er ikke, fordi jeg skulle sådan at konkurrere med dem, men langt stort kort, det var da lort. Det gik af helvedes til, og endte med at skylde en masse penge væk. Jeg var 20 år, og det var omegn 600.000 kroner. Så ja, hvad gør man så, ikke også? Man skal jo have en indtægt og skære sine udgifter ned, og det var sådan lidt ligesom sådan det, der lagde grundstenene til sådan min fire ting, uden at det lige var klar over, at det var en ting dengang. Og hvad er det nu, fire er, bare så vi med? Det er jo en måde,
altså det er jo måske svært, men det er jo en måde at, hvad hedder det, reducere sine omkostninger og investere hovedparten af sin indtægt, selvom den måske ikke er flere millioner, og så på den måde opbygge nogle investeringer, der gør, at man kan trække sig tilbage relativt tidligt i forhold til almindelige lønmodtagere. Så investere en pæn del af sin indtægt med henblik på at kunne trække sig tilbage tidligt. Financial independence, retire early, står det også for. Jeg måtte jo gøre et eller andet for ligesom at skabe min indtægt som 20-årig, så det eneste rigtige, jeg kunne gøre for at skære min udgifter ned og min indtægt op, det var faktisk at tage i krig. Fordi det har jo den fordel, at du, når du er i krig, så har du ikke husleje, og du har bruger ikke så mange penge på PlayStation og gå i byen og alt muligt andet. Til gengæld får du sådan en relativt høj løn, men fornuftig indtægt, som du så kan spare op. Så jeg fik jo, ikke hurtigt, men fik hurtigt lavet nogle aftaler med nogle af de her kreditorer, og betalt en pæn del af min gæld af, og fortsat sådan lidt i det loop der kom hjem. Jeg var jo et andet godt tip til, hvis du ender en stor gæld og sådan noget, så endelig søg ind i militæret, fordi at jeg havde problemer med foden, kom jo gerne vil have nogle penge, men når du så boede på basen, så var der en vagt, som så perfekt tog imod besked. Så på den måde var det sgu egentlig meget, meget fin måde, ligesom at løse det på, ikke også? Ja. Så jeg kommer igennem det her sådan relativt fornuftigt hurtigt, begynder at lave nogle hjemmesider, der tjener nogle penge. Det kunne man i sig selv tale flere timer om, men jeg får bygget nogle sider på nettet, som handler om alt muligt mærkeligt. Fundablokke, altså de der fundamentsblokke, man har du stadig den? Den har jeg stadig. Den gav 50 kroner i dag, for lige at runde den af. Men du laver en side om et eller andet specifikt emne, får en masse trafik ind fra Google, sender det videre til nogen, som sælger det her produkt, og så får du et eller andet cut derfra. Og jeg gik efter nogle meget, meget små emner, til gengæld havde rigtig, rigtig mange sider. Så det var ligesom mit næste indtægtsben efter forsvaret og militæret, det var at have alle de her sider. Og jeg fik hurtigt opbygget, jeg tror jeg havde 80 sider på et tidspunkt om alt muligt crap, det kunne også være Pokémon-kort eller alt muligt. Og det gav en fornuftig indtægt på omkring mellem 20 og 40.000 kroner. Alene fra affiliate marketing. Ja, lige præcis. Okay. Og på et eller andet tidspunkt, så havde jeg jo betalt min gæld af. Jeg betalte, var ret aggressiv på den her gældsafvikling. Og så stod en helt anden situation, at jeg havde rigtig mange penge, som jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle. Jeg har hele tiden været vant til, at alt jeg tjente, det gik jo bare til gældsafvikling, så havde jeg en masse penge, som jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle bruge til. Jeg havde sådan, samtidig med at drev de her sider, taget noget HF, så jeg havde faktisk fået en studentereksamen. Og så var det, jeg tænkte, hvad fanden skal jeg så bruge mit liv på? Så vil jeg enten læse jura eller læse medicin. Søgte ind på det, kom ind på jurastudiet, var der en uge. Kom frem til, at det var ikke noget for mig. Så er jo det til fælles, Lars. Jeg var der lidt længere end en uge, men ja, det samme ellers. Ja. Og så, jeg var også sådan et rødløst sted. Så kiggede jeg tilfældigvis på nogle lejligheder, fordi at jeg måske skulle finde et andet sted at bo, og kunne se, at de var meget, meget billige. Det var i 13, tror jeg, det er. Nede på Nykøbing Falster, Lolland Falster, hvor jeg bor. Utroligt billige lejligheder. Og jeg kunne så se med huslejen, at at forholdet mellem købsprisen på lejligheden og den husleje, som jeg boede selv til leje på det tidspunkt, så jeg vidste jo, hvad jeg betalte. Der var et eller andet, der gjorde det, jeg synes, det virkede interessant. Så jeg købte en lejlighed til mig selv, flyttede ind, satte den i stand, og mødte så min ekskæreste, hun blev relativt hurtigt gravid, og det var en etværelses lejlighed her, så der kunne vi ikke rigtig bo sammen fire mennesker. Hun havde en pige fra et tidligere forhold, så jeg flyttede ind til hende, lejede den ud på Airbnb. Der kom et par fra Rumænien, som rykkede ind i den her lejlighed. Boede der 2-3 måneder. De ledte efter et sted at bo i Nykøbing Falster, sådan mere eller mindre permanent. Så de brugte bare den Airbnb-lejlighed som sådan et springbræt. Men de kunne så ikke finde noget. Jeg tænkte, det er nok fordi, de er fra Rumænien og folk nede fra mit område, det kan de slet ikke forstå. Og sådan noget der. Så de vil kun leje ud til nogen, der taler dansk. Men jeg undersøgte sig selv lejemarked, kunne faktisk se, at der ikke var særlig meget til leje, men der var rigtig meget til salg stadigvæk, og til en relativt billig pris. Så jeg spurgte så, hvis jeg nu købte en lejlighed til dem, eller som jeg købte, så kunne de flytte ind i den og leje den, om de så var interesseret i dem. Det ville de gerne. Og så har jeg egentlig bare gjort det sidenhen. Jeg har brugt alle de penge, jeg har tjent, ud over det, jeg selv bruger, på at købe lejligheder, leje dem ud. Og så er jeg så, nu har jeg så 20 lejemål rundt omkring på Sjælland og Nykøbing. Og har
så startede en blog for et par år siden, hvor jeg fortalte lidt om det her, sådan meget sådan praktisk orienteret ud fra, altså, hvad sker der måned for måned, når du er en lejer, der er skrevet, eller nu har jeg solgt en lejlighed, eller sådan. Det er egentlig bare en oplistning af det, der sker. Det er også meget populære månedsrapporter. Altså, ja, der er sådan relativt mange, der følger med. Også selvom der måske ikke sker så meget sådan lige alle månederne. Også, men man får et indblik i, hvad det vil sige at leje boliger ud på Lolland Falster. Og jeg er sådan relativt gennemsigtig omkring det, jeg laver der. Og så har jeg lavet et online-kursus, hvor jeg fortæller, hvordan jeg gør. Ikke at jeg siger, at det er den evige sandhed, men sådan har jeg gjort det, og sådan har jeg ligesom gået fra ingen lejemål til 20 lejemål, som jeg så sælger via min blog også, og det, jeg tror, jeg skrev i en af de her Facebook-grupper, det er der sådan lidt specielt situation, jeg er lige nu, at fra, altså det er en rigtig god forretning at leje de her lejligheder ud af, at købe dem relativt billigt, og der er en fornuftig husleje og alt det der, men lige nu tjener jeg faktisk flere penge på at fortælle om boligudlejning, end jeg gør på at drive boligudlejning. Ja. Specielt på grund af det her videokursus. Jeg følger på YouTube, som har, han har et vaskeri, et møntvaskeri. Jeg kan ikke huske, hvad hans profil hedder, men han har et møntvaskeri, og han sagde i en af sine videoer, han tjente 10 gange mere på at lave en video, hvor han går ind i sit møntvaskeri, tømmer pengene fra sin sodavandsmaskine, sætter nye sodavander i, mens han går og snakker med sit kamera, så går han ind, tømmer alle maskinerne ud, sørger for, at det hele spiller, tæller pengene op. Folk, de har jo den der ASMR, det der med, at man skal høre pengene, der så falder ned i maskinen og sådan noget. Han tjener 10 gange mere på at lave en YouTube-video om, at han tæller sine penge, end han faktisk tjener på sit møntvaskeri. Det er ret interessant, synes jeg. Forholdet er ikke helt 10 gange, desværre. Nej, endnu. Men, der er også en, der hedder Claw Kicker på YouTube, som driver også nogle arcade forretninger rundt omkring USA, som også har en populær YouTube-kanal, hvor det egentlig hvor han bare går ind, og hvad hedder det? Det er simpelthen en arkademaskine, og den har så hiver han lige skuffen ud med mønter i. Og der, han tjener altså sikkerhed mere på YouTube, ikke? Ja, der er vist mellem, jeg tror, der er 700.000 subscribers på den kanal. Ja, der, så det er også en slags finansiel porno på en eller anden måde, at man kan bare godt lide at se andre mennesker tjene penge. Altså, jeg tror også lidt, jeg har set Breaking Bad, altså en del af charmen med Breaking Bad. En del af charmen med den serie, det er at se nogen opbygge noget og tjene penge. Man sidder sådan og gnider sig hænderne, haha, det kan man godt lide at se på en eller anden vis. Ja, det er meget, meget morsomt. Men Sune, så din historie er jo lidt anderledes end den fra Kasper. Så Kasper er meget, man kan sige, jeg synes, det er en iværksætterhistorie. Og der er mange, så synes jeg i hvert fald, jeg hører dig sådan sige, at man kan jo ikke blive, man kan ikke komme ind i fejl eller blive økonomisk afhængig, hvis jeg er studerende, eller hvis jeg er i fast arbejde. Man er nødt til ligesom at være en af de her, du ved, mere frie mennesker, der ligesom. Men jeg kan forstå, at din rejse har været mere, altså du simpelthen startede ud, imens du har været på studie, og så har du holdt den ved lige efterfølgende, imens du er kommet i fast job. Er det korrekt forstået? Ja, det er rigtigt. Altså populært sagt, så har jeg egentlig bare gjort det, at jeg var studerende, og så blev jeg færdig som studerende, fik et arbejde, og så blev jeg ved med at leve som studerende. Og så får man flere penge mellem hænderne, og dem har jeg så bare investeret. Ja. Og sådan helt basalt set, så er det det. Altså sværere har det ikke været end det. Men hvis vi sådan skal gå lidt tilbage, så har jeg sådan set altid haft sådan lidt en aversion mod at skulle ud i det her hamsterhjul. Jeg var lidt langsom om at komme på universitetet, for jeg var faktisk ikke rigtig sikker på, at det var det, jeg havde lyst til. Arbejdede i nogle børnehaver og forskellige andet. Var en tur i Indien også og arbejde med børn der. Og det var altid sådan meget praktisk og sådan noget. Jeg kunne mærke, at hvis man har sådan lidt kørende for sig oven i hovedet også, så var det ikke helt udfordrende nok der. Så tænkte jeg, så må jeg hellere gå på universitetet. Og så ledte jeg sådan en universitetsboble der i nogle år, fordi det er sådan et dejligt trygt miljø, og der kommer noget SU, og jeg havde lidt arbejde ved siden af, og penge interesserede mig overhovedet ikke, for jeg har aldrig brugt mere, end jeg havde, så derfor så har penge aldrig været et problem. Lidt anderledes end i dag, kan man sige. Der fylder penge relativt meget i mit hoved. Nå. Men så sådan hen mod slutningen, så begyndte jeg sådan at tænke, okay, hvad fanden gør jeg, når jeg er færdig? Altså, skal jeg ud og være sådan bunderøven, eller hvad fanden gør jeg? Og så faldt jeg over det her FIRE-miljø her, altså sådan økonomisk uafhængighed. Og det gjorde jeg sådan i slutningen af 14, og sådan i vanlig mig-stil, så brugte jeg en weekend, tror jeg i januar, hvor jeg læste den 15 timer om dagen, eller et eller andet om investering, og så lavede jeg en investering om mandagen, og så var jeg sådan set gået i gang, mens jeg var studerende. Hvor gammel var du på det tidspunkt? Jamen, der har jeg vel været 28, tror jeg. Ja. Og så måneden efter februar, der mødte jeg Katrine, som jeg blev gift med her 1. august. Så jeg havde faktisk ikke Sune Bjørn Andersen, jeg havde faktisk Sune Bjørn Kuberg nu. Men Sune Bjørn? Kuberg. Kuberg? Tak. Det var en, det, og som præsten sagde, da vi blev gift, så det var nok min bedste investering. Det må jeg jo give hende ret i, da hun alligevel, den havde hun fanget meget godt. Nå, men så lavede jeg en investering der i januar, så mødte jeg Katrine i februar, så koncentrerede jeg mig sådan set bare om at være forelsket hende og være sammen med hende i et halvt års tid. Og tænkte ikke rigtig på investering, og så lidt ved siden af, jeg færdiggjorde mit special. Og da jeg så færdiggjorde mit special, så vidste jeg faktisk ikke rigtig, hvad jeg skulle. Og så blev jeg ringet op fra der, hvor jeg havde været student i flere år, at der var en stilling, og de havde akut brug for nogen, som de ikke skulle optræne eller noget, og jeg kunne mere eller mindre bare starte om 2 uger, hvis jeg havde lyst. Så gør jeg det. Og så det var på Aarhus Universitet.
Og jeg arbejder faktisk med det samme i dag, bare på Københavns Universitet. Okay. Så det var sådan fuldstændig tilfældigt. Og så, ja, så havde jeg jo et arbejde og begyndte at tjene nogle penge, og så sparede jeg omkring 60% af min løn op efter skat. Og det har jeg sådan set gjort, ja, hver måned lige siden. Så du lever for hvor meget nu? Lever du for væsentligt mindre end andre mennesker? Altså vil folk tænke, det kan jeg sgu ikke leve for det der? Ja, det gør jeg. Og det okay. undrer mig, fordi at, når jeg har holdt foredrag om det, så er det den er stensikker hver gang, at der er en eller anden på bagerste række, der simpelthen mener, at jeg lyver om mit forbrug. Det er ret interessant. Og at det nok må være min kæreste, var det så på det tidspunkt? Det nok må være min kæreste, som betaler mine regninger. Og så plejer jeg bare at pege ned til, du kan bare spørge hende. For det var jo ikke tilfældet. Altså. Men jeg bruger bare ikke. Jeg har bare ikke brugt ret mange penge. Fordi at jeg havde så heldig, at da jeg var studerende, så boede jeg i en studielejlighed. De er ikke specielt dyre. Bagefter så flyttede jeg ind hos Katrine der, og så delte vi huslejen, og det var et forældrekøb, det var hendes forældre, der ejede lejligheden, så der skulle ikke tjene som sådan noget på den, så det var selvfølgelig også relativt billigt. Jeg har ikke nogen bil, jeg har ikke noget kørekort. Jeg har brugt, som sagt, så var jeg lidt lang tid om at, ligesom at blive færdig med universitetet, så jeg har brugt relativt meget af min ungdom på bare at feste, have det sjovt og drikke en masse øl, så da jeg ligesom var færdig med det, så fyldte det ikke sådan specielt meget at skulle gå i byen, så det brugte jeg ikke en masse penge på. Jeg stoppede med at ryge, det sparer mig relativt mange penge på. Specielt i dag. Jeg har ikke sådan vildt mange sådan super dyre vaner, jeg går ikke ret meget op sådan i ting. Eller hvad kan du leve for om måneden? Altså bare lidt for at sætte det i relief, jeg tror. Jamen da jeg ligesom startede ud, hvor jeg boede i Aarhus, der havde jeg en væsentlig lavere husleje, lidt dyrere at bo i København. Ja. Der levede jeg for noget, der ligner 8-9.000 om måneden i alt. Okay. Og nu her, så tror jeg det er op at ramme måske 12 eller sådan noget. Ja. Mm. Og hvis man har en løn, som jeg har 43.000 før skat, plus pension, det vil sige, at jeg har ca. 27.000 udbetalt, så er der jo relativt mange penge at investere hver måned. Det må man sige. Ja, så det er sådan set det, jeg har gjort. Og så undervejs, så var det, at jeg begyndte at søge lidt på at finde ud af, okay, så det der fejremiljø og sådan noget, hvad er der noget af det i Danmark? Det var der ikke rigtigt. Altså jeg kunne simpelthen ikke finde noget som helst, når jeg travlede nettet igennem. Og mit hoved, det blev fyldt med flere og flere artikler og viden og alt muligt, jeg havde brug for ligesom at komme ud med det. Og så startede jeg en blog, Finans. Faktisk mest bare for min egen skyld, bare for at have et sted at låse det hele hen. Mm. Og så tænkte jeg, det er sådan en knep fra universitetet, altså hvis man siger noget højt, så forpligter man sig lidt mere til at gøre det. Så tænkte jeg, hvis nu jeg siger, at jeg skal spare 60% op, og at jeg vil investere på en bestemt måde, så er der større sandsynlighed for, at jeg gør det på den måde, for nu har jeg sagt det højt. Og i og med, at der var en masse, der læser det og kommenterer på det og alt muligt andet, jamen, så holdt det faktisk stik. Altså det har hjulpet mig til at ligesom holde strategien, kan man sige. Og så er det bare sådan stille og roligt vokset siden der. Altså, det lader til, at der er relativt mange, der gerne vil gøre, ligesom Arne, Socialdemokratiets plan der. Der er jo bare ikke så mange, der lever op til de der, som Arne. De er ikke gamle nok, eller nedslidte nok, eller hvad det nu måtte være. Så man kan sige, at det, jeg laver, er jo sådan set bare at vise folk, jamen, sådan her kan du bare gøre det selv. Hvorfor er miljøet, eller bare miljøet, så lille i Danmark? Det er det nok stadigvæk. De fleste mennesker, de kender jo ikke til sådan noget finansiel uafhængighed og tidlig tilbagetrækning og sådan noget. Det meste, jeg har siddet og researchet mig, det var jo, det er amerikanere, det er engelsktalende mennesker, der er inde i det her koncept. Tror du, der er sådan en forskel mellem USA for eksempel og Europa i forhold til at have det på den her måde med økonomi? Ja, helt sikkert. Jeg tror, der er flere grunde til det. Et, for det første så er penge relativt tabu i Danmark. Altså, jeg var på et tidspunkt med i en serie for Ekstrabladet, hvor vi viste vores lønseddel frem. Ja. Og Ekstrabladets chef ville ikke selv gøre det. Det var lidt sjovt. men netop for at prøve at bryde sådan et tabu omkring sådan noget, hvad man får i løn og penge i det hele taget. Så lige så snart økonomi og penge er et tabu, så er det svært at sige noget højt om. Ikke? Og så er der også selvfølgelig sådan lidt jantelov i Danmark. Altså hvis man klarer det godt, så er der mange, der ikke bryder sig om det. Og slet ikke, hvis det er noget med penge at gøre. Så har vi et stort socialt bryster os i hvert fald af at have et stort socialt sikkerhedsnet i Danmark. Så man kan sige, meget af det, der sker i USA og andre sådan meget sådan, lidt mere liberale samfund og økonomier måske, det er, at folk er mere overladt til sig selv. Er de mere overladt til sig selv, jamen, nød lærer nøgen kvinder spændende, ikke? Så har de større incitament for at lære noget om sådan noget som økonomi og kunne klare sig selv. Og jeg tror ikke, vi føler i hvert fald ikke, vi har samme behov i Danmark. I og med, at vi ikke har samme behov, jamen, så sker det helt af sig selv ikke. Nu nævner du, at du sparer en masse penge op. Hvad er det, du sparer dem op til? Hvor ryger de penge hen? Jamen, jeg investerer i aktier og obligationer. Efter et koncept, jeg kalder simpel investering. Så jeg køber to fonde hver måned igennem platformen Nordnet. Den ene hedder Sparindex Globale Aktier, og den anden hedder Sparindex Stabile Obligationer. Det er sådan to ting, som aktier og obligationer, som tilsammen ligesom giver sådan en ligesom forestiller yin og yang. Ikke? Så det skaber sådan en balance i en portefølje, og man mere risikovillig sammen, større andel af aktier. Og med mindre risiko, vi sammen, der er en del af obligationer. Det er sådan set det, jeg gør. Og så har jeg en helt almindelig opsparing ved siden af, fordi at min hustru og jeg godt kunne tænke os at købe et hus på et tidspunkt.
Det er relativt dyrt. Mm. Så der laver vi en opsparing ved siden af. Så har jeg til, når verden engang går helt at lave på grund af alt det her corona og alt muligt andet, så har jeg en lille smule guld og sølv. Og så har jeg lidt bitcoins også. Måske i virkeligheden mere af ideologisk karakter end, jeg betragter det ikke som en investering. Nej, det er i hvert fald meget spekulativt på en måde. Man skal være villig til at miste det hele nærmest, når man er i krypto, ikke? Men altså, langt det meste, det går bare i aktier og obligationer. Jeg har opsat sådan en månedsopsparing, hedder det, på Nordnet. Så jeg har et investeringsdepot på Nordnet, og så har en fast overførsel hver måned. I starten af måneden, lige snart jeg får min løn, så sparer man op til sig selv først. Og så hver den femte måned, så køber den 80% af det beløb, jeg satte ind i aktier, og 20% i obligationer. And that's it. Mm. Og en gang om året, så betaler de her fonde, udbetaler udbytte. Så får man nogle penge mellem hænderne, det vil sige, at ja, så skal de jo sådan set geninvesteres, og så kan man jo i samme ombæring lige kigge på, okay, er aktierne stukket helt af, og er der derved den balance, der skal være på det følgende eller ej, så kan man rebalancere, and that's it. I forhold til bitcoin, har du lyst til at prøve at fortælle lidt om din sådan rejse ind i bitcoin, Lars? Fordi altså, jeg synes, det er jo mange folk snakker om, at hey, om Lars, han har bitcoins og sådan noget, men jeg synes ikke rigtigt, jeg kan huske, du har sådan fortalt så meget om din egen tur ind i det. Nej, men det har jo mest at gøre med min sådan, kan man sige, politiske, ideologiske rejse på en måde, så det er mere drevet af det, end det egentlig drevet af økonomisk, et ønske om økonomisk uafhængighed måske. Det jeg godt kan lide ideen om, bitcoins er drevet af matematik og den slags ting, som Mette Frederiksen ikke bare kan skrive under på et eller andet lov, og så kan man få annulleret sin opsparing, eller få et haircut, eller et eller andet. Mm. Så det er nok meget den vej rundt, jeg er kommet ind i det, men det var... Jeg tror, det var i 11-12 stykker eller sådan noget, jeg første gang stiftede bekendtskab med bitcoins på Cepos. Jeg så et foredrag med Lasse Birk Olesen, altså Ole Birk Olesen, tidligere transportministerens lillebror. Og jeg sad bare sådan og rystede på hovedet, hvad fanden, det var vildt mærkeligt, det der bitcoins. Og Lasse, han gav endda, jeg tror, han gav tredjedel bitcoins ud gratis til folk, der var sådan, hvis I ikke ville prøve det, og det gad jeg ikke engang, fordi så skulle jeg downloade et eller andet til min telefon, og det gad jeg ikke rode med. Og men, hvad er en tredjedel af en bitcoin hver dag? Den er vel knap 20.000 værd eller sådan noget, måske lidt mere end 20.000, så han stod bare og delte 20.000 kroner ud, i hvert fald set med dagens standard. Mm. Og så gik der måske lidt tid, jeg ved ikke, nogle halve år eller sådan noget, så begyndte jeg også selv at interessere mig lidt mere for det, og egentlig også begyndte at handle med det. Med nogle makre og sådan noget, at køre rundt og handle bitcoin for kontanter. Og så passede det jo sådan sammen min ideologiske rejse med, at jeg blev mere og mere liberal, kan man sige. Anarkistisk anlagt, og så passede det bare skide godt sammen med mit ønske om økonomi, med at man kan have en meget, meget privat økonomi, når man kører sine ting i krypto. Så jeg er ikke spekulant, jeg er ikke daytrader, jeg er nok mere sådan hårder, kan man sige. Altså, jeg vil bare gerne have så meget krypto som overhovedet muligt, fordi jeg tror, det vil stige meget. Hvilket det jo ikke er sikkert. Altså, det kan godt være, at der bliver opfundet noget andet krypto, end det jeg har, og så det hele går i nul for mig. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg tror det ikke, og håber det ikke, men det kan godt være, at det ender der. Men jeg synes bare, det er så vanvittigt smart set ud fra mit politiske synspunkt. Mm. Ja, okay. Men jeg vil ikke anbefale folk at gøre som mig. Altså overhovedet ikke, fordi det er jo helt skørt, at jeg er 100% eksponeret imod krypto. Jeg har intet andet. Overhovedet intet andet, fordi jeg har et anstrengt forhold til, skal man sige, Mette Frederiksen og company. For de 4 millioner, du skal overbetale i kontant. Ja, men man kan jo ikke, bare fordi man har en gæld, så er det ikke sikkert, at man har pengene. Så det hænger ikke sådan helt sammen, men jeg er meget udiversificeret. Altså, jeg er i krypto, og mere eller mindre kun i krypto. Jeg er ikke i aktier, ikke obligationer, ikke i fysisk guld og sølv, som rigtigt. Så jeg er sådan lidt one-trick pony. Mm. Er det lykkedes dig at betale skat af de der 4 millioner? Jeg havde jo nogle lange samtaler med skat og pantefoder og Danske Bank. Det er relativt underholdende, synes folk i hvert fald. Sikke en dag, hva'? Ja, det var over flere dage, men ja, det er så lang tid. Jeg følte som om, at jeg var... Det timer, jeg kom igennem telefonen til skat. Ja, jeg følte som om, at jeg var i sådan det skøre hus i Asterix og Obelix, hvor man bliver sendt rundt. For de vil jo ikke have kontanter rigtigt. Så de vil gerne have ens penge, men de vil ikke have kontanter, så man stiller dem sådan i sådan lidt underligt dilemma. Fordi, vi vil godt have hans penge, men vi hader kontanter. Hvad er stærkest af de her to meninger inde i vores hoveder? Jeg fik egentlig nok en semi-aftale med en sød pantefod. Om at kunne indbetale de her, jeg tror vi kom frem til at skylde 18 millioner i, det overraskede også mig, men 18 millioner kun i skat. 18 millioner? Ja, kun 18 millioner. Nej. Så jeg skal ned med en kuffert på et tidspunkt, måske. Ja. Så ja, det er en lidt speciel historie. Det er skjult kamera.
Jeg synes bare, jeg kan huske, at det, og det kan godt være, det bare er et rygte, men at der er et sted ude i Tostrup, hvor der er et skattekontor, ja, hvor man godt må indbetale. Lige netop det skattekontor, det er motorkontoret ude i Tostrup. Det er det, du har fundet frem til. Det tror jeg godt, jeg kunne fortælle dig. Det er der, Pantefoden, hun sagde, at det er der, der skal betales, og der skal møde 4 medarbejdere for at tage imod kontante betalinger. Så hvis jeg måske kommer med, lad os sige, 100.000 eller sådan noget, så skal der sidde 4 medarbejdere og kigge på hinanden som sådan agenter i DDR eller sådan noget, og så sidde og tælle det, og så skal det køres ind og sættes i banken og en kvittering, og så vil jeg gerne lige høre mig, hvor pengene kommer fra og sådan noget. Ja, det er meget morsomt at udsætte staten for egentlig statens egne kontanter, og så se, hvor uglade de egentlig er for dem. Var det motorkontoret Tostrup? Ja. Okay. Det er ret syret. Og de er ikke vant til de beløb. De er jo vant til, at folk kommer og betaler for nummerplader og sådan nogle små ting, ikke? Så, men det er derude, at det hele foregår, hvis man gerne vil komme af med sin gæld i kontanter. Ja. Sjovt. Jamen, man kan sige, one trick pony. I er også et one trick pony. Jeg er nemlig Pokémon-samler. Jeg ved, Kasper, om du kan huske dengang, vi lavede podcast for et års tid siden, der kastede jeg et Pokémon-kort ned på bordet og viste dig. Og så sagde du, nå, Pokémon-kort, ja, det er noget værre over det her. Og så det samme kort, det havde jeg købt for 300 kroner per uge eller en måned eller sådan noget, før jeg viste dig det. Det er lige solgt for 35.000 kroner. Pokémon-kort kan noget. Hvad er der for derovre? Ja, i kassen der er for ret mange penge. Her er der ikke så meget. Det er bare det er 3 kort, jeg synes, der er pæne til dem, der lytter med. Jeg kan se det. Der er et Mewtwo Gold Star kort, som er et japansk kort. Så er der et Alakazam Base kort, som er ret sejt. Og så er der et Hvor meget er det værd, det her? Skal det forsvinde nu? De er ikke så meget værd lige nu, men det er bare meget sjovt, fordi nu kan jeg vise det frem podcasten, som, det ved jeg ikke, 2 år, kan det være, vi laver en opfølgende afsnit omkring det her med fire, så sidder I alle sammen på jeres store slotte med ejendomsinvesteringer og aktier og sådan noget. Men så lige nu, der er de her kort, altså det der købte jeg på Frederiksberg for 3.000 kroner for i kontanter for ikke så lang tid siden. Og det er jeg sikker på er, altså i hvert fald 12.000 værd inden for de næste 6 måneder. Det kan godt være en bunker. Ja. Nå, jeg har de fleste ting ligger i. Så det er ikke. Men man kan sige, at din investeringsstrategi, eller det du laver, det kræver allermest specialviden af de mennesker, der sidder her. Men det tænker jeg vel også, at ejendomsinvestering gør, eller at aktier gør, fordi man kan sige, jeg vil jo ikke kunne gå ud og investere i en bygning. Det vil virkelig være longshot for mig. Ejendommen er nok relativt tæt på en måde, ikke? Men jeg tror ikke. Ejendom er jo meget Excel-baseret, kan man sige, ikke også? Ja. Altså, hvis du kender sådan din. Hvis alt går vel, og lejerne betaler og sådan noget, så kender du jo ret meget dit cashflow, og dine udgifter kender du også sådan i grove træk. Du ved jo aldrig om, at vandvarmeren springer luft i morgen, eller hvad det nu kan ske, men det er jo meget Excel-regnearksbaseret at sætte sig ned og køre nogle tal ind, og så se, hvad den spytter ud, så det er altså. Men du skal jo stadigvæk være bevidst om, at hvis du køber noget i Sundby, altså at det er det rigtige sted, eller du ved, hvis det er, lad os sige, Stubbekøbing er for langt væk, eller sådan et eller andet. Jamen det kan præmisserne for dit regneark jo sådan afgøre for dig, ikke også? Så må du så vurdere, om du kan få 10.000 kroner, om du må og kan få 10.000 kroner for et hus i Sundby, eller ej. Så det er mere kompliceret, ikke? Men det er selvfølgelig hele processen med at finde ejendom og købe den billigt og finde en god lejer og sådan noget. Det er måske der, det begynder at blive sådan lidt mere. Der er så meget menneskeligt inde i det, er der ikke ved at finde en god lejer, fordi du kan komme relativt galt afsted. Det synes jeg, og det er også derfor, at når jeg lejer ud og sådan noget, så jeg plejer jo, og specielt før corona, nu er det lidt svanskeligt, men lave en fremvisning en eller anden dag, og så inviterer folk vidt og bredt med. Og så dukker der ofte rigtig mange op, og så har jeg måske en ven med, som er undercover, og sådan lige går rundt og kigger også, og sådan lige, så vi er sådan 2, der er, hvad hedder det, sådan vurderer, og sådan ser, om der er nogen, der sådan er helt håbløs, eller, altså det handler ikke om at finde den helt rigtige lejer, det handler om at skære de håbløse fra, ikke også? Og selv uanset, hvad du egentlig gør af forberedelser, så kan du aldrig rigtig sådan gardere dig 100%, fordi der kan ske noget i folks liv, altså, der er en, han blev fyret, og så gik han psykisk ned og sådan noget. Det gik altså fra at være velfungerende 1. januar 2015 til at være indlagt 2016. Så noget kan du ikke rigtig gardere dig mod. Så. Har der været nogle dårlige oplevelser i forhold til lejer? Og så har der været nogle skrækscenarier med, så er de blevet til hårdere og har skidt på væggene eller sådan et eller andet? Nej, ja, altså i mit tilfælde, eller generelt, tænker du? I dit tilfælde? Det er mest folk, som kan have svært ved at betale til tiden. Okay. Og så skal der påkrav afsted, og måske lige en fodsag og sådan noget. Men det er der ikke nogen, der ligesom har et helt lejligheden og solgt køkkenet på en blå vis, som man hører og ser, ikke også? Endnu, men det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Ja, okay.
Men, men Pokémon-kort i hvert fald, det er, så det er det, jeg kan byde med. Men jeg synes i hvert fald, det er sjovt, fordi det er nostalgi. Man investerer i nostalgi. Hvor sådan noget, for eksempel hvis jeg skal investere i aktier, hvis jeg går ind på Nordnet, og jeg skal investere i en indeksfond for eksempel. Mm-hmm. Jeg ved jo ikke, hvad det er for nogle virksomheder, der ligger i de fonde. Jeg kender ikke til det. Jeg ved ikke historik, men Pokémon, der kan jeg specifikt sige, den her Alakazam, Sabrina havde en Alakazam i Pokémon-serien, og der var noget følelse, eller første gang Pichu dukkede op, eller Mewtwo i filmen, og han slog Ash ihjel ved en fejltagelse. De er jo ikke engang på dansk, altså. Nej, de er sgu på japansk. Det, ja. Men det er jo igen så, du ved, engelske Pokémon-kort, de er jo stedet helt vanvittigt. Så vi kan jo lige lave en gætteleg her. Jeg synes, det er meget sjovt, fordi i dag, der er det blevet annonceret. I dag, hvor vi filmer det her, der er det onsdag, der er det blevet annonceret, at Logan Paul, den her YouTube-karakter, der er på YouTube, han har købt en First Edition Base Set Booster Box, det vil sige den allerførste Pokémon-kasse, der udkom, som jo også var i Danmark i sin tid, og der er de jo så kostet 25 kroner per pakke, der er 36 pakker i. Hvad har han købt den pakke for? En kasse. Hvor mange kort er der? Der er 11x36. Okay. Knap en tredjedel af det med et glimmerkort. En tredjedel af hver pakke har et glimmerkort i. $1 million. Ja, men altså. Ny rekord. En papæske med 36 pakker med Pokémon. $1 million. Jeg vil sige, så vil jeg skulle lægge mig på 8 millioner danske kroner. 8 millioner danske kroner. Jeg vil sige, 1 million og 1 dollar, så tager jeg alt over dig. Nå, det er altid ærgerligt, når folk byder over det, man faktisk. Jeg havde håbet, at jeg havde sat om 10.000 kroner. Jeg skulle have sagt 999.999 dollars. 200.000 dollars. Okay. Men det så skulle du ikke have sagt, hvad de kostede tidligere. Jeg synes, ligesom, vi fik skruet forventningerne. 35.000, og der var glimmerkort og alt muligt. Var der ikke det? Nej, men det er et andet kort. Det er vi er ikke imponeret, det kan du høre. Men i hvert fald 200.000 dollars for én kasse. Så og det er sådan noget, altså de kommer bare til at få hobbyen til at boome. Altså Gary Vaynerchuk investerer i Pokémon-kort. Justin Bieber har Pokémon-kort udstillet som kunst. Logan Paul har investeret. Jeg tror, der er noget at komme efter. Så, kunne man, hvis de spørger ude i Tostrup, en plausibel forklaring på, hvor du har dine kontanter fra, kunne man så måske smide Pokémon-kort ind som professionel trader inden for Pikachu? Og jeg kan næsten bedst lide at holde mig til den mest interessante historie muligt, ikke den mest sande historie. Nej. Så det er faktisk en mulighed, synes jeg. Ja. Men, det er vel ikke så meget anderledes, end hvis man er krejler eller er på markedet eller et eller andet og sælger ting. Det er jo ikke det samme. Men det er jo kunst. Altså, det er jo kunst nu. Det er ligesom, hvis du køber et maleri, og så er det blevet flere penge værd. Ja, men du har bare begået den fejl, at du har sagt, at du gør det her for at tjene nogle penge på det som en investering. Og det er en fejl, fordi så skal du betale skat af det. Hvis du havde købt dem, fordi du synes, de er flotte. Jeg har ikke købt dem. Det kan vi redigere ud. De er jo der er ingen problemer. På sigt er det åbenbart blevet nu. Ja, men så skal du betale skat af det. Men prøv at den her pointe. Jeg har købt dem til min. Hvis du havde købt dem, fordi du synes, de er flotte, og du så sælger dem, de så skal du faktisk ikke betale skat. Det lyder som noget, jeg har hørt om bitcoin, det her. Det er fuldstændig sådan. Er bitcoin flotte? Nej, at hvis folk havde købt dem, fordi de synes bare, at det datalogisk var et meget, meget sjovt og spændende fænomen. Ja. Fedt nok, ingen skat. Hvis man havde jakkesæt og slips, så sagde jeg, at jeg bare gerne tjene en masse penge, men har købt i øvrigt den samme mængde bitcoins på samme måde, så kunne man engang være skattepligtig, og nu har jeg ikke engang fulgt med, hvordan bitcoins nu bliver beskattet, fordi på et tidspunkt var det ikke beskattet, men så gik det så godt for nogle folk, at de sagde, ah, vi beskatter det alligevel. Vi kan ikke lade de her mennesker bare tjene alle de penge uden for fingrene i dem. Ja, altså man kan sige, at det svære er, at det er dit ansvar som værende den, der sælger bitcoinsene, at du skal kunne bevise, hvad det var, du tænkte i det øjeblik, du købte dem. Mm. Ja. Så man kan sige, at i og med, at de er steget så meget værdi, og det er måske mere og mere går over til rent faktisk at være, om det så er, hvad det er, et aktiv eller penge, eller hvad det nu måtte være, så er der større og større sandsynlighed for, at du har købt dem med det formål at tjene på dem, og ergo så har skatten ret god sag, hvis de siger, at dit formål var. Og så er det så dit problem at bevise, at det ikke var det. Så jeg vil bare lige on the record sige, at jeg har købt de her Pokémon-kort, fordi at jeg synes, de er flotte. Jeg kender ikke økonomien, der er tilknyttet i dem, og hvis nogle af de kort, der ligger her, er 100.000 kroner værd om 3 år, så har jeg fandme været heldig. Mm. Ja. Men den der problematik, der, den, jeg har også købt bitcoin, og dengang jeg købte en bitcoin for lang tid siden, jeg tror, jeg gav 700 kroner for den, eller 110 dollar, sådan noget. Det var ikke fordi, at det var fordi, at der kom alle mulige scamware og sådan noget skrald ud på nettet, og så, krypterede det helt din harddisk, og hvis folk så, du skulle have adgang ind, så skulle give dem nogle bitcoins. Ransomware. Så tænkte jeg ligesom, at jeg ville lige være på forkant i firmaet, og så købe en bitcoin, som vi havde, nogle midler, og så dele ud af, og
Da vi så også ligesom, altså den her havde nærmest glemt det, ikke også? Og så var det, jeg tror, den steg til 2.000 eller 3.000 dollars der. Så var det ligesom, nå, skulle vi gøre et eller andet der, og ja, beskatning, og hvad var mit motiv, og jeg var så dum at ringe til nogle skat, ikke også? Men det var et håbløst projekt, og ligesom at få med det. Så ja, der var en mand, der ville bytte for en motorcykel med den. Ja. Så det gjorde jeg så. Og så hvornår gjorde du så det? Jeg tror, at de lå på 6.000 dollars. Det var sådan noget, var det december 17, det stak helt af? Ja. Eller, ja. Det kom op på 20.000 dollars, så vidt jeg husker, ikke også? Jo. Og 3 uger før var de på 6.000 dollars. Så jeg gjorde det sådan, jeg kunne bare se dag for dag, hvor dyr den motorcykel efterhånden var blevet, fordi at de bare steg og steg mere deroppe, ikke også? Hvis jeg holdt den lidt længere, så kunne jeg købe 3 motorcykler. Ja. Men det er også meget godt at købe en motorcykel for 110 dollars. Ja, ja, lige præcis. Ja. Altså, det er jo ikke det. Det er meget godt byttet, synes jeg. Ja, ja, men det er bare mere det der. Altså, det er jo det. Skal man være glad eller ked af det, ikke også? Du sælger noget, og så 3 uger efter, det er 3 gange så meget værd, men du har godt nok tjent 30 gange så meget i forhold til, hvad du købte for. Altså, gav for det. Det er jo sådan lidt det, der er den. Jeg tror, det er meget menneskeligt, at man sidder og tænker, hvad nu hvis. Ja, der er også mange af de der hvad nu hvis situationer i forhold til krypto, hvor jeg bare tænker, hvor var du dum? Hvor var du fucking dum? Altså, jeg har det stadigvæk udmærket med mine investeringer, og jeg er godt stedt og sådan noget. Hvis jeg bare gjorde tingene lidt anderledes, så sad vi ikke her. Så sad vi på et eller andet palads. Så sad vi nede i Schweiz, i din private jet. Ja. Men jeg tror, lige for at vende tilbage til sådan forskellen på de der forskellige ting, for den synes jeg egentlig er lidt interessant. Altså det, du laver her, Alexander, med at kigge på de her Pokémon-kort, det er helt klart det, der kræver mest viden, og mest sådan snæver ekspertviden. Og du er den, der kræver mindst viden, ikke? Fuldstændig. Og det, Kasper laver, det tror jeg afgjort er det, der kræver mest arbejde. Ja. Men hele min pointe med, at den vej, jeg har valgt, er, at det er det, der kræver mindst overhovedet, og det er det, der er simplest overhovedet. Altså princippet så har jeg brugt ufattelig mange timer, altså vi snakker snart tusinder af timer, på at beskæftige mig teoretisk med investering. Og jeg havnede præcis der, hvor jeg startede faktisk i januar, der tilbage i 15, som er bare at købe en indeksfond, eller være med at lave noget som helst andet. Ja. Og alle kan gøre det. Det kræver ingenting. Altså et par timers, surfe lidt rundt på nettet, så tror jeg egentlig, man har the basics af det. Og hvis man synes, at det er for besværligt, så findes der i dag relativt fine robotløsninger, som klarer det hele for dig. Okay, omkostningen er en smule højere, men altså, det er latterligt nemt. Så du lader egentlig bare rentesregningen gøre alt arbejde for dig, og så passive investeringer, så er det bare det? Ja, i princippet ja. Og min tankegang med det er, at det netop skal være så simpelt for, at der er tid til alle mulige andre ting. Eller hvis nu vi er så uheldige, at jeg skulle gå bort eller et eller andet, så er det meget, meget nemt for min hustru at overtage det her, for hun har selv har haft de samme aktier og obligationer, så det er bare fuldstændig samme oven i det, hun har i forvejen eller lignende. Og så er det netop bare så skide simpelt. Så hvis det er sådan, altså jeg er sådan en person, der ligesom interesserer mig for mange ting, og der flyver noget nyt ind hele tiden, på et tidspunkt opdagede bitcoin, og så lavede jeg nærmest ikke andet end at interessere mig for det i et halvt års tid, og vågnede midt om natten og var nødt til at læse mere, og det er jo forfærdeligt. Og derfor så tænker jeg, at jeg vil gerne have et setup, som gør, at hvis der skulle ske et eller andet i forhold til, at der er noget nyt, jeg begynder at interessere mig for, eller hvad ved jeg, fik et nyt ekstra krævende arbejde, et eller andet, whatever, jamen så er jeg ikke nødt til at stoppe med den måde, jeg gør det på, fordi det kræver en masse arbejde eller viden at holde ved lige, så jeg kan i princippet bare blive ved. Det er sådan min tanke med det her. Hvad er det egentlig, der tiltaler jer ved det her FIRE-koncept, altså trække jer tidligt tilbage? Hvad er det, I gerne vil, når man så trækker sig tidligt tilbage? Er det bare at have mulighed for det? Eller er det have sådan tanken om, at nu er jeg økonomisk sikker resten af mit liv? Eller har jeg bare sådan en drøm om at ligge i en hængekøje på Bahamas? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Altså, jeg har jo sådan set ikke taget hul på det, men jeg gør jo lidt, som jeg gerne vil nu. Jeg møder ikke fra, jeg har ikke noget vækord. Så når jeg vågner, så går jeg i gang med dagen, og så de ting, som jeg skal. Og det kan jeg mærke, det er jeg rigtig glad for. Så jeg havde sådan, hvis jeg fik tilbudt 150.000 kroner om måneden for at tage en 9-17 stilling, så vil jeg nok sige nej i forhold til det, jeg laver i dag. Så det er 100% friheden for mig til at kunne tilrettelægge min dag og mit liv, som jeg gerne vil, uden at være bundet op til et eller andet arbejde, som jeg måske ikke vil være så glad for. Og så for jeg, altså lige nu, jeg har lige haft så meget energi, som jeg har lige og så mange projekter i gang og sådan noget, så det er ikke fordi, jeg sådan sigter efter at kunne komme til at holde fri resten af mit liv. Tværtimod er det bare friheden til at kunne lave lige præcis, hvad jeg vil. Også bare med min blog for eksempel. Jeg havde ikke en intention om, at den skulle være et eller andet cash cow, eller give en masse penge om 2 år eller 3 år. Det var noget, jeg ligesom havde mulighed for at gøre, for jeg synes, det var spændende. Og så er jeg så efterfølgende kunne,
modellere den så lidt hen i en retning af, at den kunne give nogle penge og sådan noget. Så det er friheden for mig, der er det afgørende, at kunne navigere, som jeg gerne vil, uden at være alt for begrænset. Og hvornår afgør man, at nu er jeg økonomisk uafhængig? Det er vel sådan forskelligt fra person til person, og hvis man har en idé om, at jeg vil gerne køre Mercedes resten af mit liv, så har man måske et andet sats, end en anden person vil have. Det gør du, tænker jeg, når du har dækket dit forbrug og dine udgifter af afkastet fra dine investeringer. Jeg har haft sådan et pejlemærke, jeg vil gerne have, min ejendom giver mig 50.000 kroner likvidt om måneden. Altså, det der med, de stiger værdi og alt muligt andet, det er dejligt, men det er sådan set, det giver mig ikke mulighed for at kunne leve. Så de skal give et cashflow til mig på 50.000 kroner om måneden. Det er det, jeg sigter efter. Det er ligesom det, der er mit nøglepunkt. Og det giver de ikke nu, bare lige for at sige det, men de giver så meget, så at jeg har kunne tilrettelægge noget andet arbejde, og så kunne leve nogle hjemmesider og min blog og sådan noget. Så samlet set, så giver det mig de midler, som jeg ligesom synes, der er rare for mig at kunne leve af. Jeg kan godt lide at for eksempel køre motorcykler, det koster nogle penge. Det er det, men der er jo nogen, som er endnu bedre, eller som virkelig formår at reducere deres omkostninger, og så kræver det jo egentlig ikke, det er du nok mere ekspert, men det kræver nok ikke mere end et par millioner, eller lidt mere investeret i på en fornuftig måde, for at du kan få et afkast, der gør, at du vil kunne leve som en SU-modtager, tænker jeg. Mm. Jamen det kan vi godt prøve at lege lidt med. Jeg kan lige sige først, altså min tanke med det er, at jeg synes, at arbejde fylder alt for meget. Det at have et job fylder alt for meget i en hverdag. Så sådan en dagligdag, hvor der går 8 timer til arbejde og en time til transport, og måske er man så bumpet i hovedet, når man kommer hjem, at det er svært at lave ret meget andet, i hvert fald sådan den første time. Så fylder det simpelthen for meget af min dag. Så det er jeg bare sådan grundlæggende ikke interesseret i. Jeg er ikke interesseret i slet ikke at arbejde, men jeg vil gerne lave om på, hvad arbejde er og hvor meget det skal fylde. Så jeg har nogle gange sådan sagt, at altså drømmejobbet for mig, det vil være sådan noget filosofen formiddagen og skovhugger om eftermiddagen. Så noget, hvor man både bruger sin krop og sit hoved. Og jeg synes ikke rigtig, den type job findes. Jeg har i hvert fald ikke kunne finde noget, som hvor jeg ligesom kan gøre begge dele, vel? Du har lavet ansøgninger og søgt og sådan noget, ja, men det findes ikke. Skovhuggerfilosofen. Ja, lige præcis. Det er måske taget, når vi er færdige her. Så tanken for mig er, at jeg gerne vil udfordre det der sådan klassiske mønster med, hvor meget et job simpelthen skal fylde. Præcis hvad det så er, der er på den anden side, det er jeg ikke helt klar over. Jeg kunne godt forestille mig, at mit liv vil blive noget, eller at arbejde fylder sådan forskellige ting, alt afhængig af, hvorhen jeg er i mit liv simpelthen. Så nu har jeg ikke nogen børn endnu. Det håber jeg, at der kommer på et tidspunkt. Der vil jeg gerne have god tid til mine børn. Det kan godt være, når jeg så er blevet noget ældre igen, og de er flået for redden, så kan det godt være, at jeg vil have mere tid til at lave et eller andet udefineret sådan arbejde. Jeg har også nogle gange, når jeg har snakket med journalister, prøvet sådan at sætte i hovedet på dem. Prøv at forestille dig, typisk hvis de arbejder på Ekstrabladet eller sådan noget, prøv at forestille dig, at du ikke skal lave en clickbait-titel. Din deadline er ikke her om 2 timer, og du kan slet ikke nå at lave historien ordentligt. Du kan bruge en uge på den, hvis det er det, for at forfølge den og lave den rigtigt. Du kan faktisk lege den lidt kunstnerisk med dit sprog, hvis det er det, du synes er spændende. Det er typisk folk, der er uddannet til at skrive, de kan godt lide den slags. Mm. Og der sker en hel masse ind i hovedet på dem, kan man se, lige så snart man siger det, for det er overhovedet ikke sådan, deres job ser ud. Så det vil sige, at meget af arbejdet bliver influeret af, at der skal tjenes nogle penge på det, selvfølgelig, men det er endda også karakter der. Man kan også forestille sig det, hvis man er glad for sådan noget som musik eller kunstner, eller noget. Hvis man skal leve af det, så vil langt de fleste være nødt til at gå på kompromis med, hvad de godt kan lide at lave, hvad for en lyd de synes er fed, alt muligt andet. Men hvis du ikke er afhængig af, at jeg skulle tjene pengene på det, så skal du ikke gå på kompromis på samme måde. Så det er sådan noget af det. Så er der sådan noget helt sådan klassisk, altså jeg er overhovedet ikke sådan en iværksættertype, men jeg synes, at det kunne være spændende sådan at prøve at, altså, i en eller anden grad at have sit eget. Der synes jeg, at jeg på en eller anden måde sådan er faldet lidt ind i det her. Altså, jeg sidder tilbage med en frygtelig masse viden om alt muligt, som der er mange andre mennesker, der godt kunne tænke sig. Okay, så skal jeg på en eller anden måde lære at sætte det på en eller anden formel, og måske lave noget virksomhed på det. Det kunne være spændende. Jeg tror ikke, jeg vil kunne tjene den løn, i hvert fald ikke lige de første par år, som jeg gør på at have mit arbejde. Men for eksempel så har jeg et sådan relativt simpelt job, er det jo ikke, men jeg har sådan et 8-4 job på Københavns Universitet, og der er 37 timer om ugen, det er 37 timer. Så lige nu betyder det, at jeg kan lave det, jeg laver her ved siden af sådan i de små. Men jeg kunne da godt tænke mig på et tidspunkt, at det bliver noget andet. Og hvornår det så er, det ved jeg ikke. Så kan man lege lidt det der med, altså hvor meget det kræver, ikke? Det er jo for det første, så skal man bare lige vide, når man er i Danmark, det er ekstremt svært at regne på sådan nogle ting med, hvor mange penge man har på baggrund af, hvad man laver, fordi vores skattesystem er så kompliceret.
Og specielt når vi rammer sådan noget som investeringer. Så derfor så kan det være meget svært at regne på. Men hvis vi glemmer skat et øjeblik, så findes der i hele det her fejlmiljø, der findes der sådan en populær regel, der hedder 4%-reglen. Og den kommer oprindeligt fra et studie af en gut, der hedder Bengen, tilbage i, gav ud, når han lavede det først, 80'erne, måske 70'erne. Anyway, det er ret interessant. Han var pensionsrådgiver, og så ville han gerne finde ud af, det er sjovt, det er ikke sådan almen viden, men han ville gerne finde ud af, hvordan kunne han råde sine kunder til, hvor meget de faktisk kunne trække ud hvert år. Det skulle man tro, det var sådan en relativt almindelig viden inden for pensionen. Det er det ikke. Og så kiggede han på historisk data og fandt frem til det, han kaldte safe max withdrawal rate, som var lige omkring 4%. Det vil sige, hen over en periode på 30 år, kunne man med 96% sandsynlighed trække 4% ud af porteføljen hvert år, og så vil man kunne blive ved med at trække det ud over, hen over 30 år, altså en sådan klassisk pensionsfase. Ikke? Mm. Og det er så senere hen blevet opdateret, det her studie, mest populært ved noget, der hedder Trinity-studiet, fordi dem, der lavede det, professorerne kom fra Trinity College, og de lavede så, i stedet for bare kun at kigge på sådan den der 4%, så lavede de en tabel, som ligesom sagde, okay, hvad er så sandsynligheden, hvis man trak 5% ud, eller 6% ud, og så videre. Så det, de 4% gør, det er, at man kan tage sine årlige udgifter, og så kan man gange dem med 25, og så ved man, hvor meget man skal have. Og da jeg stadigvæk boede i Aarhus, det bliver sådan min reference, fordi det er sådan nogle dejlige lige tal, der brugte jeg ca. 100.000 om året. Det vil sige, at jeg skulle have en portefølje på 2,5 millioner. Plus skat, men det er så lidt en anden historie, fordi der er noget omkring, hvor meget skal du betale i skat, hvis du slet ikke har et arbejde? Hvad hvis du tjener bare en lille smule? Okay, så 2,5, hvis man lever som studerende, lad os kalde det det. Mm. Så kunne vi lege med den tanke, at man gjorde lidt brug af det her personfradrag, vi har i Danmark. Så i Danmark, der må man tjene næsten, igen vi leger rundtal, 50.000, før man skal betale skat. Plus minus, og det er ikke helt præcist, der er alt muligt andet. Så hvis vi nu sagde, at man kan leve for 100.000, og man tror, at man kan tjene 50.000 om året, på hvad det nu må være, så skal man faktisk kun have 50.000 fra sin portefølje. Det vil sige halvdelen af det tal, vi var på før. Halvdelen af 2,5 millioner. Så vi begynder at komme ned i noget, hvor det nu begynder at blive ret interessant, fordi der er faktisk relativt langt nede. Ikke? Ja. Og så kan man jo så sige, I spurgte også på et tidspunkt det her, altså hvornår er man økonomisk uafhængig? Og uafhængig, det er sådan en sort-hvid grænse. Ikke? Enten er du det, eller også er du det ikke. Så hvis du kan leve 100% i din portefølje, så er du uafhængig. Men hvis man nu leger med, at man ikke bliver fuldstændig uafhængig, men man bare bliver ret økonomisk fri, der hvor Kasper jo faktisk allerede er i dag, jamen så kunne vi jo lege med den tanke, at man fortsat tjener lidt ved siden af. Måske det er småjobs, måske det er sæsonarbejde, og det, altså, det kan alle jo lave. Alle, der kommer ud fra landet, de ved godt, hvad sæsonarbejde er. Ikke? Måske tjener man bare noget halvdelen af året, og så lever man af porteføljen der ellers. Og der skal man jo så altså ikke nødvendigvis ret højt op. Lad os sige 1-2 millioner per mand. Hvorfor sidder, altså når jeg kigger på min familie og mine sådan venner, der ikke er lige så skøre som jeg er, så er det jo ligesom om, at hamsterhjulet og det høje boliglån og det store billån og sådan noget, det er bare sådan udgangspunktet. Tror I, at der er virkelig mange mennesker, der bare trives med det, at være spændt så hårdt som buen overhovedet kan, og så har man bare udsigt til at have 30 års boliglån, og så måske hvis man får lov til at gå på pension i gang, så kan man gøre det. Det virker som om, at det er det, der er. Altså, det er det, folk gør. Er det så det, folk vil? Eller er det fordi, de simpelthen bare ikke ved, at der findes andre muligheder? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Altså, jeg har sådan prøvet at kigge sådan lidt også på min omgangskreds og sige, men altså, så får de en lønforhøjelse, men så bliver bilen også bare tilsvarende dyre. Og så får de en lønforhøjelse, så tager de til, hvad hedder det, Thailand i stedet for Rønne, eller hvad det nu finder på, ikke også? Så der går sådan en livsstilsinflation i det. Så jeg tror måske mange, der slet ikke, de er slet ikke bevidste omkring deres måde. De ser, hvad de har af indkomst, og så bruger de egentlig pengene, sådan, som de synes er fornuftigt over, altså på den korte bane. Og så køber de bare en bil, der passer til det, de gør. De bremser ikke op og lige kigger og siger, kunne vi måske spare lidt mere op, for at vi kan gå ned i tid på et eller andet tidspunkt, eller hvad man nu har, kan gøre. Fordi man behøver, det behøver ikke være sådan aggressivt og ekstremt, som vi måske gør det til at sige, at vi sigter efter bare ikke at skulle arbejde, når vi er 30. Man kan jo sagtens finde forskellige mellemløsninger, hvor man indgår på deltid, og den anden har, man har nogle investeringer at leve af og sådan noget der. Men jeg tror bare, at netop at det er den der hamsterhjulsmentalitet, man ikke lige stopper op og ser, hvad man har, hvad hedder det, af muligheder. Det er ligesom ens forældre har måske levet sådan, og ens søster gør det, og det er sådan, det er kulturen, ens livs kultur, umiddelbart. Og så kan det måske virke fluffy for nogen, der aldrig har haft sparet 50.000 kroner sammen. Lige pludselig, jamen du skal bare spare 2,5 millioner kroner sammen, så kan du få 8.000 kroner om måneden, og så kan du leve for det. Altså det, for mange kan det måske være i sig selv
evnen til at spare op kan være vanskelig. Men det er derfor, at det er fedt med jeres blogs, altså fordi at I er jo, sådan, I er jo to normale mennesker. Altså det er jo ikke fordi, at der, I kommer jo ikke fra et eller andet bagland, der er sådan et, du ved, så gav min farmer lige 5 millioner dollars. Altså det er jo ikke sådan, I er jo ikke ekstreme eksempler på noget, som I er fuldstændig helt almindelige mennesker, der bare har været meget konsistente i at kunne lægge penge til side, betale af på lån og lægge penge til side, og så bruge de penge til at op økonomien, i stedet for bare at tage på vanvittig ferie, fordi jeg ved jo, at du kan jo godt lide god mad, og du har jo også din bil, som du altså, det er jo ikke fordi, du går glip af goder i livet, du har bare også valgt at prioritere din økonomi, sådan at det ligesom, at der er plads til den frihed, du har brug for. Ja, men man kan også, altså jeg er meget fokuseret på faste udgifter. Det vil sige, at jeg bor stadig i lejlighed, for eksempel, altså godt nok en ejerlejlighed, men jeg har jo ikke købt et jeg kunne godt købe et kæmpe hus nede på Falster, for de koster ikke noget, men de er også dyre ved ligehold, og sådan, så kunne jeg godt spænde mig hårdt for brugen. Jeg valgte ligesom at bo i lejlighed, fordi at, det er sgu dejligt enkelt og skueligt og billigt for mig. De har givet under 1 million kroner for det, ikke også? Så det har så gjort, at selvom jeg sparer op, og selvom jeg udvider forretninger og investerer ejendom og laver alt andet, så har jeg også fundet midler til at have min Honda Civic Type R racerbil og drikke noget god vin og sådan noget. Og vin er jo apropos investeringer, er jo sig selv et fantastisk område at investere i. Det kunne man sikkert lave et helt podcast om sig selv. Så det udspringer sig lidt af, men god mad og sådan noget også. Men hvad hedder det har jeg prioriteret, for det går vi op i. Men jeg vil aldrig købe et meget, meget dyrt hus, fordi så er det faste udgifter over en lang periode, kan man sige. Så jeg er meget dynamisk og fleksibel i min måde at tage luksus ind til mig. Så jeg vil hellere bo sådan lidt simpelt, og så kunne plukke de ting, der har behov for at besøge en eller anden Michelin-restaurant, eller hvad det nu kan være, ikke også? Ja. Sune, har du sådan, altså, var du nødt til at gå på kompromis på nogle tidspunkter i forhold til, for eksempel, hvis nu er din kammerat, der sådan lidt, hey, skal vi gå i biffen? Er der så noget tidspunkt, hvor du så tænker, altså en ny Star Wars-film ser meget god ud, men jeg synes fandme også 85 kroner, det er meget at give for en biograf. Altså, er der nogle tidspunkter, hvor du bliver holdt tilbage af at skulle spare penge? Nej, det synes jeg ikke, fordi at hvis jeg har lyst til at gøre det, så gør jeg det bare. Altså, og det er måske der, hvor at mit niveau kan være lidt anderledes. Nu bruger Lars tidligere til sådan gennemsnitsdanskeren eller sådan. Altså, det her med at spare 60% op af min løn, det er ikke svært for mig. Altså, det er relativt balanceret for mig. Der går jeg ikke nødvendigvis på kompromis med noget. Men jeg tænker meget over økonomien i det. Altså, og det er mest fordi, at det er bare sådan, min hjerne efterhånden nu er tunet ind, ikke? Altså, om så tænker jeg over, hvad det koster, så ved jeg, det er ikke fordi, at jeg så vil lade være med det. Altså, overhovedet ikke. Og jeg giver også gerne, hvis jeg er ude. Eller, altså, jeg har slet ikke, jeg er på ingen måde sådan, synes jeg selv i hvert fald, altså sådan geniagtig eller noget. Det handler egentlig bare om, at man ligesom på en eller anden måde identificerer, hvad det er, der giver mest værdi for en, og hvad man får mest ud af. Og for mig er det bare ikke en masse ting. Altså, det interesserer mig bare ikke, og det giver mig ikke en masse glæde. Og så er jeg måske sådan relativt god til ligesom at passe på de ting, jeg har. Altså, jeg har for eksempel en gammel MacBook Pro fra 2012 stadigvæk. Den er tæt på at dø, så jeg tror, at næste gang, de kommer med noget nyt, kan det godt være, at jeg skal have en computer. Men altså, ellers så er det bare sådan, ikke? Altså, vi spiser da også en relativt godt, synes jeg, derhjemme. Altså, vi køber næsten kun økologisk, fordi det har vi prioriteret. Det er jo ikke specielt dyrt, hvis man selv laver mad det meste af tiden. Og det kribler aldrig fingrene sådan, den her motorcykel, eller den her bil, eller den her ferie. Jeg har ikke engang kørekort, så det er den, jo det er jo sådan, man kan skære det bare. Det var nemt. Jeg skal bare miste kørekortet, ja. så mister jeg. Det er det bedste tip, vi kommer med i aften. Ja, det er ikke noget kørekort. Men det er sjovt, ikke? Fordi at det gør det ikke. Altså, jeg er da også på ferie og sådan noget en gang imellem. Og så er jeg så heldig, at mine svigerforældre har et sindssygt lækkert sommerhus på Falster. Og det er nok det sted, hvor at min hustru og jeg allerbedst kan lide overhovedet at holde ferie. Fordi der sker ikke en skid, og der er masser af natur. Og der er bare sådan ro, og det er nok den måde, vi bedst kan lide at holde ferie på. Jeg synes jo, det er lidt absurd. Altså, det er jo et sjovt socialt eksperiment at være på arbejde, ikke? Fordi altså, der er jo ingen, der er så stresset som unge børnefamilier, der skal til at holde ferie. Altså, det er jo helt vildt, så stort et projekt det er. De glæder sig til alt at komme tilbage på arbejde. Alt det, de skal nå at se og lave, og altså, det er helt absurd. Jeg forstår ikke, at de overhovedet kan slappe af. Ja, det er rigtigt, de glæder sig til at komme tilbage, så de måske kan komme lidt ned i gear igen. Ja, så man kan sige, tanken for mig er også meget, at jeg netop gerne vil have sådan en dagligdag, hvor at jeg måske i højere grad netop kan stå op, når jeg vågner af mig selv, hvilket så øvrigt ellers er relativt tidligt. Og måske sådan forfølge nogle ting, jeg bare synes er sjove og interessante, men uden at jeg er tvunget til at skulle være en del af det her hamsterhjul på arbejdsmarkedet. Ja, så det er ikke fordi, jeg på nogen måde har en aversion mod at arbejde, jeg har mere en aversion mod det sådan jobmarked, vi har. Og så er der tit nogen, der siger, hvorfor får du så bare ikke et arbejde, du synes er vildt spændende? Jamen, det er, fordi det ikke er helt så simpelt. Altså, fordi en del af det at have et job, er også det systemiske i at have et job.
sådan som vi nogle gange har det arbejdsmarked, vi har, og der er nogle ting, der kommer med, som man ikke kan skære fra. Altså, det er svært at finde et interessant deltidsjob, eksempelvis. Det er ikke normen at arbejde deltid. Så hvis man skal lave noget, der er interessant, så vil det typisk være fuldtid. Så er der sådan en masse ting, der foregår på sådan et kontor. Nu er jeg jo altså uddannet til at arbejde med IT, ikke? Jeg kan IT. Og der er ligesom bare, det er begrænset, hvor meget man kan udfordre, hvad skal vi sige, sådan, hvordan det fungerer. Nu er der sådan så småt begyndt at komme lidt noget med nogle virksomheder, der arbejder 4 dage om ugen i stedet, men stadig, altså vi er sådan relativt rigide på vores arbejdsmarked i Danmark. Så hvis man virkelig sådan vil prøve at vende nogle af de der ting om, så er man næsten nødt til enten at blive selvstændig, eller på en eller anden måde komme ud af det. Og jeg er ikke den der iværksættertype, der sådan sætter 100% i en eller anden retning, og så bare forfølger det. Altså det er alt for risikofyldt for mig. Så min tilgang er en lidt anden, ikke? Apropos det at komme ud af det, så sagde du, er der nogen af jer, der nogensinde har overvejet at flytte til udlandet simpelthen? Jeg ved, at for en Honda Civic-type R i Danmark, der kunne du køre i en relativt fin Mercedes AMG i Sverige for eksempel. Har det strejfet dig nogensinde at sige, nu pakker jeg sammen og bruger et andet sted? Jeg har faktisk boet i Sverige i 8 måneder for mange år siden. Jeg var 17, 18 og fik en læreplads i Hørsholm, og det var lige derfor, at boligpriserne, eksploderede første gang i Danmark også, så der var det eneste sted, jeg ligesom kunne købe eller andet, det var derovre, boede der og solgte igen og sådan noget. Så jeg har leget med tanken også, den dukker også kontinuerligt op, og argumentet med, hvis man har en interesse for biler og sådan noget, så er Danmark et utroligt skidt land at bo i, fordi det er bare op ad bakke med registreringsafgifter og sådan noget. Men som det siger lige nu, så kan jeg ikke forestille mig, det er jo fordi, jeg har familiære forbindelser, jeg har en søn og alt sådan nogle ting, så det er op ad bakke, men nu kan det være, at min kæreste hører med her. Jeg har ikke lige briefet for hende endnu. Det er kun mænd, der ser med, så det gør hun ikke. Ja, det er fint. Men der kommer en tunnel ned hos os om mange år, og der kunne jeg egentlig måske godt... Den er vedtaget, og de er ved at... Der er allerede begyndt at komme de første... I skal have ordentlige lønvilkårstrækker og sådan noget der nede nu, så tingene forløber lige præcis som hver i dag. Jeg i fucking 20 år snart. Altså ja, men de har okay. Ligesom, jeg ved ikke, sat det der fluehak ind i SAP-systemet at bygge. Så det er sådan, det er besluttet. Men der kommer en tunnel, der gør, at man nok kunne bo i Tyskland og være forbundet med Danmark nede i mit område sådan relativt nemt om mange år. Det er ikke en så fjern tanke for mig at undersøge det, når vi kommer lidt tættere på, den her tunnel er etableret. Så helt klart er det, altså, det er noget, der bevæger sig sådan i periferien for mit vedkommende. Jeg tænker på det samme. Jeg tænker over det så mange gange. Jeg tænker i forhold til sådan noget med, at vi er jo også vokset op dernede, så det er sådan, det er et fedt sted, Løgn Falster, det kan noget, altså det er udkants Danmark, men udkants Danmark på en god måde, og det er bare sådan, Tesla, jeg kommer til at kunne køre selv på et tidspunkt, ikke? Og så kan jeg sidde der i en eller anden bil om, du ved, når jeg, det kan være 60 år eller sådan noget på det tidspunkt, men i hvert fald, så kører den jo fandme af sig selv, og det hele kommer til, jeg tror også, der kommer til at være, jeg tror, det kan noget, men jeg synes bare, de bliver ved med at skubbe. Den er besluttet. De har sat fluehakket på den. Jeg tror, jeg har hørt det så mange gange. Jeg har jo sommerhuset i Landia, og der er de jo så, det er så lidt skidt, men der er de jo så fundet ud af alt det, de skal grave op. Nå. Det skal de jo ligge et eller andet sted. Så kystlinjen den skubber sig lige, så dem, der ligesom havde sommerhus ud mod vandet, de får så lige 400 meter ekstra til vandet, fordi at det skal ligge der. Så det er ligesom... jeg ved, det er i værk. Okay. Så der er nogen, der øffer lidt over det. Ja. At deres kystnære sommerhus, det er ikke så kystnært mere. Nej. Eller om 10 år er det i hvert fald ikke. Men hvis man flytter med mange investeringer, det er jo ikke bare så nemt at sige, nu trækker jeg teltpælene op og flytter til uden for EU eller et eller andet sted. Altså, er der ikke nogen sådan relativt harske regler om, at nu vil de gerne have ens penge, når man sådan er... Havelovbeskatning, tror jeg, de kalder det i popsprog. Og hvordan de lige, det er jo noget med, at de kigger, hvad du har tjent, og så skal du aflevere nogle penge ud til Ostrup. Og så kan du så få lov til at flytte ud, ikke også? Kan I huske, hvor meget det er? Fordi jeg kan ikke. Ja. Det er sådan et relativt tocifret beløb. Procentpoint. Det er noget, som dem, jeg ligesom kender, som har arbejdet lidt med det, som har haft lidt penge og sådan noget, de har jo gjort det, at de flyttede ud, og så flyttede til Dubai, som ikke har noget skat. Og det har vist været et relativt pænt. Det er ikke bare en promille eller en procent. Det er sådan et relativt stort beløb, du ligesom skal aflevere som i farvelgave, ikke også? Der var Daniels pengetip.
YouTube-kanalen følger også. Jeg så, at han havde været i et løg-interview den anden dag. Der var blevet klippet sammen til sådan en mini social medie. Du, har du set det? Tomatsuppe. Ja, så, lidt intern joke, tror jeg. Der er en skarp fyr, som også sparer penge på ting. Og det her, han var åbenbart, jeg tror det var en halv time eller sådan noget, hele indslaget var. Det var skåret ned til sådan noget 60 sekunder. Og det så bare ud, som om han levede det mest nederen liv overhovedet. Og det tror jeg ikke, han gør. Jeg tror, han er ude og rejser og har det godt og sådan noget. Det ser i hvert fald sådan ud, men det var bare sådan, det indtryk, jeg tror, de fleste folk har om fire. Det er det der med, at så skal man leve af tomatsup til 5 kroner, når det er på tilbud, og havregryn og sådan noget. Men det, de vil jo gerne have, at man honorerer den der journalistiske vinkel. Sådan har det også været lidt, når jeg har været i nogle af de her ting og sager der. Der har været lidt provokerende, at måske fundet nogle luksusting, som går sådan fuldstændig modsat retning, og så, så jeg kan godt fornemme nogle af de her journalister, når de skulle lave noget med mig, og der var også det her tv-program med Ud af hamsterhjulet og sådan noget der. Jeg har haft lidt svært ved lige at proppe mig i en kasse, ikke også? For det handler om at spare, men jeg har en flaske vin til 8.000 kroner nede i kælderen og sådan noget der, ikke også? Så jeg kender også godt Daniel. Jeg synes, han laver en rigtig fin video. Han er jo gået all in på at fortælle om hans vej til det, og hans YouTube-kanal, den vokser også flot og sådan noget der. Så jeg tror, han er blevet lidt offer for os, den der journalistiske vinkel, at nu skal vi fortælle om et eller andet, der sparer rigtig meget op, og så lever af tomatsuppe. Ja. Ja, altså, det er jo fordi, at man skal lave en historie, ikke? Og hvad kan man sige, her der kan du vise sådan en enlig frem, unge Daniel der, som stort set ikke bruger nogen penge og alt muligt andet, og hvis man sådan har fulgt lidt med i hans historie, så har han været i nærmest det meste af verden ude at rejse, og sådan, så altså, ja. Jeg synes ikke, at han passer på den historie, der blev lavet, men altså, det er jo sådan, det er. Det har jeg også selv prøvet, altså, det sker relativt tit, egentlig, altså, at der kommer den der vinkel på, men mest af alt faktisk i sådan en kommentarspor på nogle af de der ting. Fordi det er meget, meget tydeligt, at de fleste af dem, der kommenterer på sådan noget, der bliver lagt ud, de har overhovedet ikke set det. Og der kan opstå sådan nogle fuldstændig absurde teorier nogle gange. Det sjoveste for mig var en gang, jeg havde været i noget P3 morgen, hvor der var sådan et feed på Facebook, hvor der var en kvinde, som var 100% sikker på, at jeg var sådan en, der var plantet af staten op til valget. For ligesom at så splid og gøre sådan nogle forskellige ting. Ja, jeg tror også godt, det ved, hvad det er. I kommentarsporet der på Facebook, og det var også, altså, udover det bare var sørgeligt, så var det jo også ret sjovt. Altså, startede fordi, hun med M? Jeg kan ikke huske det. Nej, så skal vi passe på. Okay. Fordi hvis man kender bare mig lidt, så vil man vide, at jeg er på en meget liberal side, grænsende til at have tæt på nogle af de samme holdninger som dig, Lars. Og jeg vil nok være den sidste, der plantet en stat, for det vil jeg aldrig nogensinde have sagt ja til. Og selv jeg er jo blevet beskyldt for at være sådan en kontrolleret opposition, hvor jeg var sådan, det er sådan langt, 10 års langt undercover-forløb, jeg er i gang med for at infiltrere forskellige... For at afsløre mig, at jeg sælger miljøer og sådan noget. Ja, der er bare mange tossede mennesker derude, der... Hvis man falder en lille smule udenfor det, som de tror, jeg synes er normalt, så må man være skør på en eller anden måde. Så man er automatisk frimur af 63. rang. Det var ligesom dengang Sidney Lee sagde, at han var psykologistuderende på Aalborg Universitet. Det var også ret sjovt. Sidney Hansen. Kan man implementere det i skolen på en eller anden måde? Altså, det er jo sådan, det vi sidder og snakker om her, det virker jo sådan rimelig håndgribeligt her, men jeg tror for de fleste mennesker, der er det der med at skulle spare penge op og rent faktisk have en eller anden opsparing, som er stor nok, til man kan gå ud og få noget mere frihed. Det er uhåndgribeligt. Altså, det er mit indtryk, at det er ikke lige til. Jeg tror, i forhold til social arv og sådan noget, jeg tror, det er svært bare at sige, jamen, så må forældrene gøre det. Det tror jeg ikke kommer til at ske. Men kan man undervise økonomi på en eller anden måde i skolen, og så sige, jamen, så når man rammer 7. klasse, så begynder at fortælle om, okay, det her det er et kviklån. Det er sådan, det fungerer. Det er så mange penge. Hvis du skal købe en PlayStation til 3.000 kroner, så koster den der jo faktisk 6.000 kroner. Eller du ved... Hvad kan man gøre for, at unge mennesker begynder at forstå økonomi på bedre vis? Jeg tror egentlig, man kan gøre relativt mange ting, og man behøver slet ikke gøre det så kompliceret. Altså, jeg plejer at bruge noget, jeg kalder for rigdomsformlen, som er noget, jeg følger, som beskriver, at du bliver rigere ved enten at tjene mere eller forbruge mindre, og så den tredje pind er investering. Og det her med at tjene mere, jamen altså, helt sikkert kunne man da lære noget omkring altså købmandskab, iværksætteri i det hele taget, start ting. Og så i forhold til at forbruge mindre, så tror jeg noget så simpelt som bare at lære at lave et budget, så man kan se, hvad man bruger sine penge på. Altså så man er bevidst om det. Fordi hele humlen er jo ikke, at man nødvendigvis skal bruge mindre. Man skal bruge det, som man synes passer til en, og som man i øvrigt ellers har råd til. Og hvis man kan finde ud af at lægge et budget og følge op på, hvad man har af penge og hvad man forbruger, så er det i det mindste et bevidst valg. Men for eksempel det med indeksfonde, det lyder jo ret fancy for folk, der ikke, du ved, Nordnet og indeksfonde, det lyder som sådan to...
børsen-agtige ord. Mm. Det, det er jo ikke noget, de fleste folk måske forstår. Mm. Altså, det, og simpelthen at lære det i skolen, at der kommer en eller anden form for undervisning inden for økonomi. Er det realistisk? Jamen det tror jeg godt, man vil kunne. Altså lige med sådan noget med investering, skal man måske op i de ældre klasser, eller også er det måske nok, man skulle have på, hvad det er, gymnasielt niveau, eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Altså, fordi noget kan også godt blive relativt kompliceret. Min pointe var bare, at man behøver ikke gøre det så svært. Altså, at kunne finde ud af at lægge et budget, at lære noget omkring, hvordan, hvad ved jeg, man laver et regnskab, eller hvad er der i at starte en virksomhed? Hvorfor laver man ikke sådan en helt klassisk iværksætterprojekt, som bare er make a lemonade stand? Mm. Eller, altså, men er Danmark ikke bare det helt forkert land til det? Altså, vi er jo et forfærdeligt land at være iværksætter i, i hvert fald hvis man skal være stor og den slags ting, og hele systemet, er det ikke også sådan skruet lidt sammen om, at opsparing er ikke så godt, forbrug er meget, meget bedre. Så har det ikke så nogle udfordringer i forhold til, lad os sige, den bagvedliggende ideologi i forhold til systemet, der måske også sådan bestemmer lidt, hvad skolen, hvad fagene er i skolen, og hvad man får at vide i skolen? Altså, det er klart, det er også svært, når det bliver sagt folkeskolen, ikke? Fordi formålet med folkeskolen er jo blevet udvandet ret meget her de senere år, ikke? Altså, og det bliver mere og mere nærmest sådan et socialt eksperiment. Man kan sige, hver gang der har været en økonomisk krise, så synes jeg altid, at modsvaret har været, at vi skal bruge nogle flere penge. Så på den måde, så harmonerer det jo selvfølgelig ikke så godt med, at man lærer nogen at spare op, når vi har kriser, så skal vi bare købe noget mere. Nu kan jeg knap nok huske, hvad man lærer i folkeskolen efterhånden. Heldigvis. Jeg er lidt på linje med dig, så man burde jo godt kunne på en eller anden måde modellere undervisningen i en retning, som man tog udgangspunkt i. Noget med, hvis man sparede op, og man måske kunne i matematiktimen prøve at lave et eller andet konto med nogle aktier og se, hvordan den udviklede sig fra starten af året til, hvad ved jeg ikke også, jeg er ikke skolelærer, men sådan som jeg husker det, så var det mere sådan noget med bananer, æbler og brøkker, vi havde dengang. Jeg håber, det udviklede sig lidt tiden. Ja, det håber jeg også. Jeg tror, det er i morgen, der starter børsens aktiespil. De har sådan noget, der kører, jeg tror, det er en gang om året eller et eller andet, hvor man bare kan tilmelde sig fiktive penge, købe nogle aktier, se det gå op og ned, prøve at sælge og alt muligt andet. Koster ikke noget at være med. Det er der en måde at lære det på. Bare deltage i sådan noget. Hvad er jeres aldersgruppe? I har jo ikke så YouTube-kanal. Okay, har I nogenlunde... Altså, er det unge... Jeg forestiller mig, det unge mennesker. Altså, ligesom, altså hvem er det unge mennesker, der ser det? Ja. Jeg kigger næsten aldrig på det. Altså, jeg bruger egentlig ret lidt energi på min YouTube-kanal, og du kan også godt se det på mine videoer, det er jo ikke super redigeret. Du har fået den der fucking green screen, der sidder på. Ja, altså, jeg bruger marginalt mere energi end Mongo TV på videoerne, men hvad hedder det? Men det er vidderligt der, fordi jeg ikke har så meget tid til det. Jeg vil ikke kigge så meget, men jeg vil tro, det er mænd plus 40, som følger med, og det kan jeg i hvert fald se dem, der skriver til mig. Der er aldrig nogle kvinder, der skriver, så det kan selvfølgelig også være andre årsager. Også om økonomi. For mig, der ligger det meget i 25-35 segment. Ja. Hvilket jo stemmer meget godt overens. Altså folk, der er kommet ud på arbejdsmarkedet, og enten så derfor har nogle penge, de gerne vil investere, det er en del af det, jeg laver, eller de er kommet ud på arbejdsmarkedet og fundet ud af, hold da kæft, hvad fanden, hvordan kan jeg komme væk herfra hurtigst muligt? Så det er ligesom sådan de to ben, jeg jo primært beskæftiger mig med, ikke? Så I to er sådan, hvis I to er mine primære inspirationskilder i Danmark inden for fejbevægelsen. Hvem har været med til at skubbe jer i gang? Altså nu jeg sidder og læser jeres månedsrapporter og artikler og sådan noget, og det er sådan, det gør meget for mig. Hvad har gjort noget for, at I kom ind i alt her til at starte med? Hvad har været inspirationskilder? Bøger? Podcasts? Nej, altså jeg læser sådan næsten aldrig bøger, og jeg er også rigtig dårlig til at se faktisk andre YouTube-kanaler og sådan noget. Jeg er altid netop med at se Mongo TV eller noget andet, når, hvad hedder det, altså sådan... Baby Shark, noget af det, jeg kan forstå. Jamen, ja, lige Pokémon-video, nej, ja. Men hvad hedder det, så det, men jeg ved, kan jeg godt huske, hvad der var ligesom, der gjorde springet til, at jeg gerne ville blogge om det, og det var, fordi jeg læste en blog, som en, der hed Christian Due, mininvestering.dk, og den har han så solgt til noget engelsk kapitalselskab, så den er ikke lige så... personligt, som den var dengang. Han bloggede om, hvordan det gik med hans aktier og sådan noget. Jeg tænkte, det var sgu egentlig meget fedt at følge med i det. Så satte jeg også en blog op og begyndte at skrive om det. Så det var der ligesom fik mig i gang med at formidle det. Og så kunne jeg så se, at der var en interesse sådan derude af. Og så begyndte jeg at koble mig lidt på de der forskellige... når der var en journalist, der skulle spørge om et eller andet, ikke også? Så det er sådan den vej, det har gået for mit vedkommende. Okay. Jamen, jeg havde flere. Altså, en af de første, tror jeg, jeg fandt, det var en kanadier, der hedder Pete Adini, også kendt som Mr. Money Mustache, som vel sådan er den største af sådan nogle her blogger her i verden. Havde sådan den klassiske vej i det. Han er IT-uddannet, arbejder i 8-10 år eller et eller andet, skraber nok sammen
laver alting selv og kvitter arbejdsmarkedet og har aldrig arbejdet så meget som siden han gjorde det. sjovt, men bare med alle mulige andre projekter. Så er der en dansker, der bor i USA, der hedder Jakob Lund Fisker. Hvor har jeg hørt om ham? Han har været med i diverse programmer også. Ja. Ja. Som har en blog og også udgivet en bog, der hedder Early Retirement Extreme. Jakob Lund Fisker, han sparede 80% op af sin løn ved siden af. Ret hardcore gut. Og han var så dels sjov, fordi han er komplet anderledes end alle andre, og derfor så var han bare i det hele taget sjov at læse noget om og fra, fordi han er virkelig ekstrem på mange punkter. Men ikke fordi han gerne vil spare mest muligt op, men fordi der er nogle forskellige mere grundlæggende ting i det, så han vil gerne lave sit eget vaskepulver, sin egen sæbe, fordi at han gerne vil forstå, hvordan det virker, og ikke bare fordi det er billigere. Det er sjovt. Så han regner sådan noget ud som, hvad hvis man løber på arbejde? Hvis der var for langt til, at man kunne gå, hvad så med at løbe? Og så har han lavet sådan nogle forskellige beregninger på, okay, men, hvor sundt er det, kontra cykler og alt muligt andet. Der er sådan nogle helt syre ting. Der ligger videoer på YouTube, hvor han viser, hvordan han laver sin egen sæbe, hvordan han blander sammen. Så det er meget specielt. Og nogle altså, vildt spændende tanker. Spørgsmålet, var han egentlig atomfysiker før det? Sådan et eller andet. Så altså rimelig brainy, good. Ja. Så har der været, der er en mængde af sådan nogle amerikanske blogger om det. Så er der en relativt gammel bog, jeg tror den første gang, måske udgivet i 70'erne, af en, der hedder Vicky Robin, som hedder Your Money or Your Life, hvor hun sammen med, jeg tror det har været hendes daværende mand, ligesom beskriver sådan noget med at sætte nogle forskellige formler på, altså penge som energi og som tid, så det vil sige tanken om at spare nogle penge op, således at man kan forbruge af dem senere, og derved købe sig tid tilbage. Og ret spændende tanker i, faktisk. Hun er sådan virkelig sådan klassisk, hvad jeg vil kalde sådan, altså en hippie med en lommeregner. Mm. Hun har fuldstændig det der hippie mindset. Hun begynder bare lige at regne lidt på det også. Og det er ret interessant. Så hun har for eksempel sådan en udregning, hvor man i bogen bliver guidet igennem og regne ud, hvad ens reelle timeløn er. Så hvis man tager sin løn efter skat, og man så der fordeler den ud på, okay, hvor mange timer arbejder du, hvor mange timer bruger du på transport til og fra arbejde, hvor mange timer bruger du på at sidde i sofaen og stene, når du kommer hjem, fordi du ikke kan lave så meget andet, og hvad er din reelle timeløn så? Ja. Og der bliver de fleste ret, wow. Jeg tror, jeg synes, jeg lavede beregning her for en uges tid siden, for mig bare sådan en overslag, jeg tror, det var noget med 135 kroner i timen eller sådan noget. Og så kan man stille sig selv det spørgsmål, er jeg mere værd end det? Ja, fordi mange tænker slet ikke på, hvor meget tid de bruger, udover altså at få renset deres jakkesæt og få brugt tid på at gøre deres tøj så pænt, de kan gå på arbejde på kontoret. Og der er jo ret mange ting, der egentlig er forbundet med at gå på arbejde. Man kan ikke bage sit eget rugbrød, for det har man ikke tid til, og man vil hellere sove på sofaen, når man kommer hjem og alt sådan nogle ting. Altså noget. Så, ja. Så på den måde så var hun ret interessant, ikke? Fordi at det var, altså, fordi det er ligesom noget, der sætter nogle tanker i gang, som er sådan ret vilde. Så falder jeg over sådan nogle forskellige koncepter. Det vildeste, jeg har fundet, apropos Pokémon-kortene, der på japansk, det var et japansk koncept, der hedder Ikigai, som ligesom sådan, nu kan jeg jo ikke japansk, men jeg tror nok, det skal forstås som dit livs hvorfor. Som er sådan noget, der består af sådan fire dele af, hvad der skaber det gode liv, som er sådan noget at have et job, som du både er god til, og som der er brug for, og som du elsker, og som du kan blive betalt for. Hvis du kan kombinere alle de fire i dit arbejdsliv, så har du fundet Ikigai. De har nogle vilde... Altså det lyder meget sjove. Japansk. Ja. og det var for eksempel sådan et koncept, hvor jeg sådan begyndte at kigge på det og tænke, okay, altså, hvad så hvis man ikke kan finde alle de fire i en? Kunne man så sige, at hvis man fandt nogen af dem, for eksempel have et arbejde, du kunne blive betalt for, at have et arbejde, som der var brug for, altså nogen gider have dig i det hele taget til det, og måske er faktisk også noget, du er god til. Men hvis de tre var nok, kunne man så lege med, at den der... lave noget, jeg elsker, det kunne man gøre ved siden af. Altså, sådan helt klassisk at have en hobby. Og hvad så, hvis man arbejder så mange timer, man ikke kan det, men man heller ikke kan få den ind i arbejde? Skulle man så prøve at skrue ned for arbejde, for at kunne skrue op for sin hobby? Altså, sådan nogle forskellige ting. Jeg tror, der er mange, der slet ikke har de overvejelser overhovedet. Det er bare... Så det tænker jeg ekstremt meget over. Og, ja. det kan være lidt svært nogle gange, fordi der kan være relativt meget regneark i nogle af de her ting. Men det, jeg interesserer mig mest for i hele den her bevægelse, er faktisk ting, man ikke kan putte ind i regnearket. Men der er også meget sådan introspektion, altså er der ikke sådan, der er meget sådan at kigge ind af, hvad har jeg lyst til, hvorfor vil jeg gøre de her ting, hvad gør mig glad og sådan noget. Noget jeg har indtryk af, der er mange, der slet ikke stiller sig de spørgsmål, det er bare hoppe ind i hamsterhjulet, efter du har været i lære eller har færdiggjort din uddannelse, og så kører du bare, og der er ingen spørgsmål til det. Altså Ikigai er vel bare, Ikigai er vel bare et andet ord for formål, altså
Altså, det, ja, det er sådan en klassisk, altså hvis vi skal rigtig filosofisk, ikke, så er det sådan en klassisk Nietzsche... Skovhuggeren der. Nietzsche, han havde sådan en linje, der gik noget, eller hvis, altså du kan klare et hvert, hvordan, hvis du finder dit livs hvorfor. Og det er sådan lidt i den samme bane. Ja. Altså det, men jeg tror, du har ret i, at der er mange mennesker, der ikke sådan stiller sig selv det der spørgsmål omkring, altså hvorfor, det, altså hvorfor er vi her, hvad vil jeg gerne bruge min tid på, hvad gør mig glad og lykkelig, hvordan kan jeg gøre nogle andre glade og lykkelige? Og det tror jeg bare altså interesserer mig at udforske det der spørgsmål. Så for eksempel så, jeg tænker meget i stedet for kunsten at tænke i at spare op og have den der investering, så tænker jeg i, hvordan kan vi som familie have forskellige indkomststrømme, der gør, at vi kan gøre nogle ting. Mm. Så det kan være sådan noget som, at jeg har en eller anden mindre geschæft, prøver at tjene lidt penge på det, så har vi en investeringsportefølje, og så har min hustru måske et arbejde, måske kan hun på sigt gå på deltid eller sådan noget. Så har vi penge, der kommer flere steder fra. Så faktisk så er vi mindre afhængige af at være på arbejdsmarkedet eksempelvis. Så kommer der sådan noget som kriser, og folk kan blive fyret og alt muligt. Jamen, så er vi faktisk mindre afhængige af at have det job. Og derved, for det er ikke så, alle søjlerne, der vælter samtidig simpelthen. Lige præcis, det er ikke alle søjlerne, der vælter på samtidig. Og derved så er der større sandsynlighed for, at vi kan blive ved med at leve det liv, vi lever, hvis vi finder frem til det gode liv på den formel. Upåagtet af, hvad der foregår ude i verden. Altså lidt sådan uden for den her bunkeragtige. Og der er sådan nogle forskellige aspekter der, som jeg synes er utrolig interessante. Og det er meget, altså hvis man virkelig interesserer sig for sådan nogle filosofiske spørgsmål, så er det svært at passe ind i sådan en arbejdsdag med 8-4 job, fordi altså det er ikke efter der, man sætter sig ned og tænker sådan nogle tanker, vel? Ja, personligt, der er, jeg vil ikke sige, at jeg har vantrivet til sådan nogle job, men jeg har haft nogle job, hvor jeg bare tænkte, nu er dagen slut, når jeg kommer hjem. Jeg er simpelthen så mentalt drænet, ødelagt og nedbrudt, så jeg kan ikke, altså jeg gider ikke lave noget, og jeg har ikke lyst til noget, når jeg kommer hjem og sådan noget. Og så tænker jeg at have det sådan et helt arbejdsliv hjem, og det tror jeg, der egentlig er mange, der har, hvor man bare ender på sofaen med fjernsynet, og så kører det, og så står man op næste morgen og afleverer børnene, og så gentager det sig hele tiden. Jeg synes, det er voldsomt deprimerende at tænke på, men på den anden side, så er jeg jo nok ikke repræsentativ for særlig mange. Men det er en færre pointe, altså, fordi jeg tror også, jeg er stensikker på, at der er mange, der lytter med nu, og som der måske ikke er lykkelige i deres job. Altså det tror jeg bare er meget normalt, at nogle gange så befinder vi os bare i et job, der er noget lort, men så har vi sat os på et boliglån, der simpelthen gør, at det er meget svært at gå hen og finde et andet job, som lever op til de krav, der er. Eller et billån, eller at så er der lige pludselig to børn, og jeg tror, det der, sådan, når man får børn, så er det sådan lidt freeze frame. Du er fandme nødt til at blive ved med at kunne provide for de børn, så kan man jo ikke bare trække stikket på det hele. Men samtidig med det, der I tog jo også bare gode eksempler på det. Du har jo et barn, og du kan stadigvæk gøre, hvad du har lyst til. Du har valgt at lave det, du gør. Du er ikke placeret i den boks, fordi du skal være i den boks. Du kører jo, du er ligesom skræddersyet i dit eget liv. Og det synes jeg er ret stor inspiration, og det er det, jeg håber, folk også vil få ud af det her podcast afsnit, er ligesom at se, jamen, altså, almindelige mennesker, som jer to, altså, man kan godt. Altså. Men er I repræsentativ for almindelige mennesker? Altså, du ejer, hvor mange lejemål var det, du havde nu? Jeg har 20. 20 lejemål? Ja, og så et sommerhus. Og den slags. Og du tjener plus 40. Altså, hvad med folk, der bare har et arbejde til 25.000 om måneden, og de bor i en lejlighed, de betaler husleje? Jeg kan stadig godt se på Kasper, der så er skyldt 600.000 kroner væk. Og så sagt, så går jeg ind, og så får jeg, fordi altså, forsvaret er jo ikke verdens højeste løn, stadigvæk nok til, du ved, hvis man lægger penge til side, hvis man lægger 60% til side, eller hvor mange procent nu er, så kan man godt komme op og bygge noget op. Men er det også realistisk for folk, der tjener, hvad folk vil anse som en normal løn? Det er ikke så mange, nu kan jeg ikke sådan huske procentfordelingen af lønmodtagere i Danmark, men det er jo ikke så mange, der har plus 40.000. Det havde jeg heller ikke til at starte med, nej, kan man sige. Så, men ja, fordi at det kommer, altså... Vi er også bare nødt til at acceptere, at vi har forskellige udgangspunkter. Og mit udgangspunkt er anderledes, fordi at jeg, da jeg startede på det her, havde mere eller mindre en formue på 0 kroner, hvilket vil sige, at det er faktisk pænt højt. Altså, jeg skylder ikke rigtig noget. Er du rigere end rigtig mange mennesker i verden? Ikke, så da jeg startede, jeg havde lidt SU-lån, og så havde jeg lidt opsparing, og alt i alt, så gik det sgu nok i 0. Og jeg havde jo ikke noget boliglån, jeg havde ikke haft nogen bil eller noget billån, jeg havde heller ikke nogen børn endnu. Og har det heller ikke endnu. Så derfor så har det jo været altså på den måde relativt nemt for mig, fordi der har ikke været så mange, jeg skulle tage hensyn til. Jeg har skulle skabe et liv sammen med min kæreste og nu hustru, og så der ændrer rejsen sig så selvfølgelig også en del, altså, fordi når man ligesom vælger at sige ja til et andet menneske for livet, så skal man til at tænke lidt mere os og ikke mig. Det er måske en lidt anden snak. Så derfor har det selvfølgelig været relativt simpelt. Og er du alenemor og plus 40, og ja, måske du har et barn, jamen, så er dit udgangspunkt jo anderledes. Men det betyder jo kun, at man måske bør lade være med at kigge så meget på endemålet. Måske er deres endemål ikke det samme som mit.
men du kan godt kigge på retning. Du kan godt stadigvæk lade dig inspirere af nogen, som er bedre til at spare op eller forvalte økonomi. Du kan altid gøre dit udgangspunkt bedre. Mm. Du kan altid blive bedre til enten at spare op eller træffe nogle bedre økonomiske valg, eller noget så simpelt som, for eksempel, det har fyldt ret meget her for et par uger siden, at kvinder får dårligere renter ned i banken, fordi de ikke er villige til at prøve dem prisen. Men tænk, så lær dig det. Altså, så man kan sige, du kan altid forbedre dit udgangspunkt. Mm. Og måske bør du fokusere mindre på, hvad målet er, og mere på retningen. Blive økonomisk friere. Måske skal de mål ikke være at være totalt økonomisk uafhængig. Måske skal de mål være, at du rent faktisk kan gå på pension, når du når dertil. Eller at du kan gå, 5 eller 10 år fra. Det er jo stadig langt bedre end det, der er ude nu i forhold til Arne-pensionen, som er maks 3 år eller et eller andet. Så det er jo ikke rigtig, det er jo ikke rigtig tidligt. Og så kan man sige, der er faktisk også relativt mange, både i den der fejregruppe, jeg har, Fejre Danmark på Facebook der, hvor der er en små 14.000 efter eller sådan noget. Altså der er faktisk også relativt mange unge håndværkere med i sådan noget. Mm. Fordi mange af de unge håndværkere, de kan godt se, okay, pensionen for mig, den bliver nogen af 70. Jeg kommer ikke til at rende rundt og være håndværker i altså 50 år endnu. Det kan ikke lade sig gøre. Så derfor så begynder de måske at interessere sig for den slags, fordi jamen, så kan det være, at de kan skære det ned til, at måske ikke, når de er 50, eller måske kan de knokle nu her, mens de er unge, og når de så bliver lidt ældre, så kan det være, at de skifter retning en lille smule i forhold til, hvad de så laver af job og arbejde. Måske kan de gå på deltid, whatever. Altså, der er mange muligheder. Noget, der også tit undrer mig, det er, at folk er så villige til at godtage præmissen om, at det er politikerne, der kan bestemme, hvornår de går på pension. Altså, det er ligesom, i hele debatten, der er det bare sådan, nå ja, men skal jeg være 75, det er også for træls, og så må det bare være det. Altså, det er ligesom, man udfordrer ikke det der med at sige, nej, Mette F. skal ikke sidde og bestemme, hvornår jeg ikke gider at kravle på stilaser mere. Men det er bare ligesom, det bliver aldrig udfordret. Men det synes jeg også er fuldstændig absurd, at folk bare tager det udgangspunkt, som staten kommer med, og siger, sådan er det jo. At man simpelthen er så, knytter sig så meget til staten, fordi det handler om i bund og grund, det er, hvornår du kan få udbetalt din folkepension, som er på hvad? Ja, eller en lille bitte beløb. Du har masser af muligheder for at tilrettelægge din pension og opspare og alt muligt gøre lige præcis, som du vil. Så det der med, med bare at sige, det kan vi også gå på pension som 75-årig. Ja, hvis du bare lukker øjnene og bare gør som du... Altså, men du har alt den frihed i verden til præcis at indrette din tilværelse, så du kan gå på pension tidligere, måske ikke bare når du er 30, men altså, du har nogle gode pointer at sige, der er selvfølgelig rengøringsdame, hun kan have svært ved at ligge rigtig mange procent hver måned, fordi du trods alt har en husleje og nogle ting og sager, du skal betale, men hun kan stadig godt bevæge sig i en eller anden retning, der lugter af, at man ikke behøver at gøre rent i mit sommerhus, når man er 75 år for eksempel. Ikke også? Så det synes jeg er fuldstændig absurd, det der. Det er faktisk været lidt af det, som har sådan måske tændt mig lidt, det her pensionsalder spørgsmål, som også har gjort, at jeg har også tænkt lidt generation frem. Du sagde, nu havde jeg et barn og et på vej, at vi har lavet nogle pæne børneopsparinger. Jamen tak skal du have. Sådan gjort nogle ting for simpelthen at kunne starte den proces så tidligt hos dem som muligt, at de ikke bare skal acceptere præmissen om, at når der er en anden dag, der hedder folkepension bliver udbetalt, så har du skal stadig have mulighed for at tilrettelægge dit liv, som du gerne vil. Det er selvfølgelig svært i Danmark, hvor vi har så højt skattetryk, og egentlig beholder så relativt få penge selv, at sådan kunne modellere frem og tilbage, men du må jo så arbejde med det, der er. Mm. Ja, altså rammerne er selvfølgelig sværere og mere fast i Danmark end så mange andre steder, men det er bare ikke det samme som, at du ikke kan skubbe dem. Men du er selvfølgelig nødt til først at blive bevidst om det. Ja. Og så dernæst måske nok at finde den retning, som passer til dig og det sted, du er. Altså, det er klart, at der er stor forskel på, om man er ung og nyuddannet og har sit helbred med sig og alt muligt andet, og i princippet kan tage nogle gode år, hvor man bare knokler på arbejdsmarkedet og tjener nogle gode penge. Og så at man først finder ud af det her, når man er ældre og måske har nogle børn og nogle andre forpligtelser og alt muligt andet. Altså selvfølgelig er vores udgangspunkt forskelligt. Det ved jeg godt, at vi ikke så godt kan lide her i socialdemokratiske Danmark. Men altså, der er jo forskel, og det kan vi bare ikke komme udenom. Det kan vi godt lide bunkeren til gengæld. Og jeg er da meget bevidst om, at jeg sidder i en relativt privilegeret situation. Altså, jeg er så heller ikke kommet sorte til det, kan man sige. Altså, jeg har jo taget en uddannelse og har nogle kompetencer og kan nogle ting og sådan noget, og bruger meget tid og energi på det. Men jeg er da ikke så blået, at jeg bare siger, at alle kan gøre præcis det samme som mig. Altså, det handler jo om at finde en balance, der passer til en. Jeg synes for eksempel også, det kan være lidt absurd, at vi alle sammen skal stemme sammen ind i de her byer, og så alle sammen skal bo og arbejde her, hvor det jo er så absurd dyrt at bo.
Hvor for eksempel, hvis man skal bare huslejeregulere lidt, så får alle råd til at bo nede ved vandet. Det er dyrt. Hvorimod, hvis man flytter ned til der, hvor Kasper kommer fra, ja, så kan du altså sidde ret billigt i en lejlighed, og ganske givet også få garanteret altså et okay job. Der er da nok færre jobs i Nykøbing, end der vil være i København eksempelvis. Men altså, måske kan mindre også gøre det. Har I indtryk af, at det her det egentlig er bare noget, et område, hvor det er unge, liberalsindede mænd, der bliver tiltrukket af det? Findes der andre inden for FIRE-bevægelsen end folk, som jeg fornemmer, at I er nok ikke meget langt til venstre, vil jeg tro? Nej, det vil nok være synd at sige. Altså, jeg synes, at der er faktisk relativt mange kvinder. Ja. Ellers er der stemme bare noget større, og de skriver noget mere, men jeg synes, at der er relativt mange kvinder, som virker til at interessere sig for det. Fordi nu jeg følger også med i Sunes gruppe der, og ser alle de ting, der kommer derfra. Men du har ret i, at jo mere til venstre man går af det politiske spektrum, jo mere tilbøjelig har man nok også til at læne sig op af, at det med opsparing og staten, og det må de styre, ikke også? Og det nok er i det mere liberale felt, at man prøver at skabe sig frihed gennem opsparing. Men ikke kun mænd, er mit indtryk. Kvinder er lige så høj grad repræsenteret. Og findes, er det ikke Female Invest, det hedder? Den her gruppe, der underviser kvinder i at investere? Jo, der er flere. Der er Female Invest, og så er der Moneypenny, som er rigtig stor. Som er startet i Sverige af Linnea, som jeg har snakket rigtig meget investering med, og som nu også har startet det i Danmark, og faktisk også i Norge. Det er ret interessant. Men jo, altså for at vende tilbage til spørgsmålet omkring det, jeg tror, at der er størstedelen, som er relativt liberale. Og det er fordi, at hvad skal man sige, ønsket, eller hvis man er drevet af det her frihed, som fylder meget den her bevægelse, så ligger man typisk og er relativt liberal. De to ting er ret godt sammen. Men der er faktisk en ret stor skare også, som er temmelig røde. De vil nok måske i virkeligheden hellere kalde sig selv grønne. Mm. Altså fordi, at det er mennesker, som er på en eller anden måde skuffet over, hvilken retning verden går i, og de vil gerne i en mere bæredygtig og grøn retning. Og hvad følger logisk af det? Det gør mindre forbrug. Det er også typisk de der selvforsynertyper der, der totalt, skal dyrke altså, ja, gulerødder og have et landbrug på landet. Fuldstændig. Og det er jo en ret sjov blanding at have. Nogen, som er sådan, altså ultraliberale, og så nogen, som egentlig vil passe rigtig fint ind i tylejren eller lignende. At de simpelthen er samlet under samme paraply. Det kan både give nogle clashes, men også nogle ret spændende og sjove diskussioner nogle gange. Ja. Fordi der er altså folk, som ligger næsten så langt fra hinanden, de kan politisk. Det er egentlig meget sjovt. Ja, det er ret skægt. Men det virker som om, at folk, altså ikke alle folk, men det virker som om, at der er en ret meget tilfældig i forhold til det her med at bedre sig selv i FIRE. Altså det er meget, at man... Det er også noget personligt ansvar, sådan at jeg gør noget for mig selv og min fremtid. Ja. Hvilket jeg synes er fedt jo. Mega fedt. Jamen det er jo klart, altså jeg kalder det jo lidt for, og jeg skal jo helst ikke give min gameplan væk, men det er sådan lidt liberalisme ind af bagdøren. Altså fordi, at min tanke med alt det her er sådan set også, at hvis man lærer i højere grad at kunne klare sig selv, tage vare på sig selv, så bliver man bare per definition mere liberal. Altså fordi det er ligesom, det er jo det, ja, der ligger i det. Og min tanke er, at vi har en velfærdsstat, som har fået til opgave at drive et velfærdssamfund. Det er i hvert fald det, der ligger i den sociale kontrakt i Danmark. Og det forvalter den ikke ret godt. Men i sådan den daglige diskurs, der omtaler vi det ikke som velfærdsstaten, vi omtaler det per definition som velfærdssamfundet. Og det jeg tænker er, at jeg tror ikke på, at staten kan lave velfærdssamfundet. Det skal sådan set komme fra civilsamfundet. Det kan per definition ikke lykkes staten at gøre det. Så jeg har da også en bagtanke, som er, at hvis jeg med mit stille engagement i det her, kan klæde folk på til i højere grad at kunne finde ud af at klare sig selv, også med nogle af de økonomiske ting, som de ikke lærer i folkeskolen, så er der nok en større sandsynlighed for, at vi faktisk vil få et overskud til at kunne tage os af vores næste, som sidder ved siden af. Og det er jo sådan en altså oprigtig old school, klassisk liberal tankegang, ikke? Altså, men ligesom i flyet, ikke? Klar dig selv først, og så putter du masken på den ved siden af. Ja. Så det er også lidt en bagtanke, jeg har med noget af det. Ja. Skal vi begynde at runde lidt af? Skal vi plukke nogle ting? Plukke nogle ting? Ja. Vi skal plukke nogle ting. Vi har godt tænkt mig først lige at høre, sådan, i FIRE, der er det jo meget det der med, jeg ved, at der sådan det der, når jeg rammer 39 år, så kan jeg blive, så er jeg FIRE, så er jeg financial independent, når jeg rammer 42. Hvornår er I der, hvor I ligesom kan leve af det, I har optjent og har sparet? Hvornår jeg ligesom kan leve? Det er jo igen lidt svært, fordi at jeg har ejendom, og som du sagde tidligere det her, så er det jo en investering,
Men det er også lidt arbejde. Ja. Så lige nu er det sat op på den måde, at der er nogen, der ligesom sørger for, at folk betaler husleje og ryggen og sådan noget der. Og jeg har en vicevært ansat, en pensionist, som håndterer det med dørhåndtagene går i stykker. Så min opgave, den kan se ned til at holde fremvisninger og lave lejekontrakter og sådan noget der. Men det er jo stadig noget, der skal gøres. Så det er jo sådan 100% passiv investering endnu. Så hvis jeg sådan skulle outsource den del også, og så videre, og så tager alt andet, jeg laver med ind, og mit mål er de 50.000 kroner om måneden, så er jeg vel 70%, 80% derhenne af efterhånden, når det er sådan 100% passivt, og hvis jeg outsourcede de ting, som jeg så selv laver i dag, kan man sige, så vi nærmer os der noget. Og så har jeg jo så mit videokursus der, som og jeg betragter som arbejde stadigvæk også. Der er stadig en lille smule med at servicere de brugere, der kommer ind og besvare nogle spørgsmål og sådan noget der. Ja. Men det er jo så efterhånden så tæt på passiv indkomst, som jeg tror, jeg nogensinde har været på noget. Så de to ting kan jeg jo godt leve af i dag. Så jeg føler lidt, jeg er der efterhånden. Ja. Selvom jeg stadig går og skruer lidt og arbejder lidt med mine investeringer og sådan noget. Hvis du sælger Civic'en, så er du der. Nej, men selv, jeg kan snart beholde Civic'en, og så er vi der ikke også, fordi jeg nu bor så relativt billigt altså med lejlighed og så videre, og har ikke mange faste udgifter af væsentlig karakter. Og dem, jeg har, for eksempel ferie, der køber vi jo det her sommerhus i Lalandia, fordi jeg har en 5-årig dreng. Og det betyder så, at alle vores ferier, ikke fordi vi kun tager i Lalandia, men vi bruger rigtig meget tid dernede, det bliver så finansieret af den lejeindtægt, der kommer fra sommerhuset. Mm. Vi kan så bruge Lalandia gratis, så på den måde har jeg prøvet ligesom at tage sådan nogle klassiske udgifter, og så se om jeg ikke kunne få et investering ud af dem, ikke også? Så min udgiftsbase er bare relativt lille, men jeg, altså de faste udgifter i hvert fald. Så jeg er et eller andet sted der, hvor jeg sådan føler, at jeg lever af, eller kan leve af min investering. Jeg kan godt lade være med at, møde op på nogle arbejdspladser nu, og så stadig få tingene til at hænge sammen. Mm. Altså godt kan lide at lave det jeg laver, og har så også købt mig ind i den virksomhed, hvor jeg arbejder i og sådan noget. Det er så, noget andet, kan man sige. Hvad? Du får tre svar. Det mest ærlige er, det aner jeg ikke. Det andet, det jeg plejer at give til journalister, som er baseret på sådan en FIRE-beregner, det er, når jeg er 45. Og det tredje, det vil være det sådan mest reelle og mest rigtige, og det er, det afhænger af rigtig mange ting, som jeg ikke kender udfaldet af endnu. Som sagt, jeg er lige blevet gift. Vi har ikke købt et hus endnu, det kunne vi godt tænke os. Jeg ved ikke, hvorhen det bliver. Jeg kunne godt overveje sådan noget som at flytte til Falster for at gøre noget af det her, fordi det er billigere. Så er der sådan noget som, om vi får nogle børn inden for nogle år. Og det her med, at vi er blevet gift, er, at vi skal prøve at gøre projektet til noget, som ikke bare er mit, og hvordan gør vi lige det. Og de tre ting, altså, det kan jo skrue helt vildt op og ned på forbrug, alt afhængig af, hvad vi gør. Så i og med, at jeg ikke kender udfaldet af dem endnu, der er ingen anelse om, hvad målet skal være i, hvad jeg skal have sparet op. Det vil være det mest reelle. Ja. Og så skal vi fandme at plukke nogle ting, Lars. Skal vi? Kasper, Blue Lobster. Ja. Der kan man i hvert fald, der er der links til hele muligheden. Men du har også en YouTube-kanal, og det er jo nemt, når man er på en YouTube-video, at finde en anden YouTube-kanal. Hvor kan man finde den hen? Hvad hedder den? Den hedder Kasper Schneiderreit. ja, den hedder bare mit navn, så vidt jeg husker. Og der fortæller jeg lidt om, hvordan det er gået. Og så nogle gange, så kigger jeg jo på, hvis der er en interessant lejlighed ejendom. Jeg kunne godt, jeg har jo budt på et vandværk i Nykøbing Falster, men fordi jeg selv har budt, så gider jeg ikke lige hive den op på YouTube-kanalen endnu. Mm. Men jeg kunne også godt kigge på og sige, hvorfor har jeg interesseret mig for den, eller hvorfor er den her lejlighed interessant? Og så fortæller jeg sådan lidt om mine tanker, når jeg kigger på det. Det er sådan nogle af de videoer, jeg laver. Så det er sådan, ja, det er det, jeg huserer online. Online, og der kan man også finde linket til på bluelobster.dk til dit til kursus. Ja, eller du går ind på investeringskursus.dk, hvor der så også er mulighed for at købe sig adgang. Ja, stærkt. Og det er et godt kursus. Det er jeg glad for at høre. Sune? Jamen, jeg har flere steder. Der, hvor jeg startede, det var finans.dk. Det er bloggen, og der findes alt, hvad jeg sådan har lavet, siden jeg startede. Så er der en YouTube-kanal, som er relativt nystartet. Finans hedder jeg bare der. Kom på Instagram her den anden dag. Har været det tidligere, men jeg har sådan lidt havde kærlighed i forhold til sådan noget der. Det hedder bare finans.dk. Så har jeg, du kan selvfølgelig også bare finde Finans på Facebook. Og så er der den her gruppe Fire Danmark på Facebook. Hvis man er interesseret i at komme ind i sådan et community omkring alt det her, hvor der er masser af andre, ligesom Kasper og jeg, der har vidt forskellige andre veje at gå til det her. Ja.
Og det, der kan man også komme ind til, at man er ny, og ja, fuldstændig stille spørgsmål, og så sige, ny og kvinde og venstreorienteret og alt sådan noget. Okay, dem er der også masser af. Ja. Ja, skrækkeligt, men der er jo plads til. Men det er jo mit problem, kan man sige. Ja. Det er mig, der er administrator. Men der er links til det hele i beskrivelsen, og jeg synes, jeg er blevet klogere, og jeg synes, det er spændende. Så selvfølgelig skriv en kommentar ned under, hvis du synes, vi skal lave mere sådan noget samfundsøkonomi, noget, der ikke nødvendigvis er politisk på en eller anden måde, så kigger vi på det. Men, og I stiller bare spørgsmål. Jeg skal gerne kigge ind og svare også. Stærkt. Og det samme her, for jeg lige skylder mig indskyde. Jamen, så Lars og jeg, vi slipper for at svare på kommentar i den her video. Ja, så det klarer det hele. Det var dagens afsnit. Tusind tak, fordi at, I har set eller lyttet med. Og vi er selvfølgelig tilbage igen på næste fredag. Skud ud til mænd. Og så. Penge. Og jeg synes, vi skal lave mange flere nyheder. Mange flere nyheder. Jeg synes det. Ja. Er det noget, vi skal fortælle om, hvad der kommer til at ske i forhold til det? Ja, det synes jeg lidt, fordi der er ikke rigtig nogen... det er jo ikke nogen stor hemmelighed. Det er jo ikke nogen... Lars, han har fået et job på... Reolbutikkerne, der man ikke prøver prisen, fordi folk er der ikke. Men i nogle genbrugsforretninger, der er de meget sådan, det koster, hvad det koster, du kan ikke lave noget om. Men i anden super cool mennesker. Så det, jeg fik, det var følgende. Så... nu viser jeg lige, hvad jeg har fået først, så jeg fik et pennyboard, rimelig slidt, rimelig brugt, men det tænker jeg sgu nok skal gå ind. Så fik jeg, men jeg har tilfældigvis lige 27.000 millioner flasker rent vand, som jeg så begynder at sælge og tjener styrtende penge på. Er det så forfærdeligt, at jeg gør det? Nej, det er det ikke. Det er godt, at jeg kan forsyne mennesker, der har brug for rent vand, med rent vand, selvfølgelig til en pris, som markedet vil tage, men jeg gør altså verden til et bedre sted.